velkommen til alle sammen. Jeg hedder Diana Stentoft, jeg er formand for Dansk Blindesamfund, og vi har glædet os rigtig meget til den her valgdebat, hvor vi i modsætning til mange andre steder vil sætte fokus på handicappolitik og på de vilkår, som vi som blinde og svagsynede lever under, og som vi jo også har brug for at vide noget om, hvad I som kandidater til Folketinget nu tænker om, og om I har nogle gode idéer. Det kunne jo godt være, at I havde nogle gode idéer, vi skulle låne fra jer, også i den kommende tid. Så rigtig hjertelig velkommen til i aften, og til de næste par timer, hvor vi skal tale sammen. Det er jo meget flot, at vi har 8 med, og jeg præsenterer jer lige om lidt. Og også velkommen til alle jer, som er med i salen, og til alle jer, som er med på Zoom. Jeg kan sige, at vi har godt 25 mennesker med på Zoom også, som er klar til at lytte og til at stille spørgsmål. 31. Så 31 er en counting, tror jeg, man kan sige. For at vi lige alle sammen ved, hvem vi har med os i dag, så vil jeg sige, at vi har Jens Schou fra Konservative, står her tættest på mig op i den her ende af lokalet. Så har vi Morten Held fra Moderaterne med os. Så har vi Karina Adsbøl fra Danmarksdemokraterne med os. John Rasmussen fra Liberal Alliance er med os. Maria Rader fra Socialdemokratiet har vi med. Ina Juel Jensen fra SF. Astrid Fogh fra Alternativet. Og Lasse Hildingberg fra Venstre. Så det er en flot gruppe, og skal vi ikke starte med at klappe og sige tusind tak, fordi I ville komme. Vi har selvfølgelig en hel masse spørgsmål til jer, men før vi går i gang med de spørgsmål, så skal I have lov at introducere jer selv. Og den måde, vi gør det på, det er, at I får 3 minutter hver til at sige noget om det, I brænder for, og måske noget om det, I tænker, vi brænder for at høre noget om. Det kan man ikke vide, men I får 3 minutter hver, før vi kaster os over de spørgsmål, vi har. Så Jens, vil du lægge for? Og det er jo så Jens Schou fra Konservative. Værsgo. Når I skal trykke jer ind, så er et tryk på den midterste. Sådan der. Kan I høre mig nu? Super. Hej, mit navn er Jens Schou. Jeg er 20 år gammel, og jeg kommer fra det Konservative Folkeparti. Jeg er født og opvokset her i Fredericia by, og stiller nu op for Fredericia Vælgerforening. Det er lidt svært at sige noget om det her emne, fordi jeg vidste faktisk ikke, hvor store de problemer var, som der er med synshandicap i Danmark. Det var aldrig noget, der rigtig havde faldt mig ind, før jeg fik den her fantastiske invitation og tog herud og begyndte at læse om de ting, der faktisk foregår her. Hvordan det kan være så svært at få en ledsagerordning, hvordan man kan falde igennem systemer, og hvordan der kan være så stor forskel på, om det er en kommune, der skal hjælpe dig, og hvilken kommune det så er. Det kan aldrig nogensinde være retfærdigt, at vi i et land som Danmark, som pryder os selv over at have et så godt sundhedssystem, at det handler om, hvilken kommune man bor i, hvilken hjælp man får. Det er nogle af de ting, jeg vil arbejde på. Jeg føler, det er uretfærdigt, at vi er endt sådan et sted, at det er der, vi er. Så det er noget, det jeg vil arbejde for, hvis I stemmer på mig den 24. marts. Tusind tak for det, Jens. For meget kort og præcis introduktion. Morten Held fra Moderaterne. Jo, tak. Mit navn er Morten. Jeg er psykolog. Til daglig så er jeg behandlingsansvarlig på et psykiatrisk afsnit i Aabenraa. Og det... Jeg kan gå lidt tættere på. Tak. Jeg er behandlingsansvarlig på et psykiatrisk afsnit i Aabenraa. Det er et afsnit, hvor vi behandler folk med svær selvskade. Og det er nogle af de patienter, som har det utrolig svært i vores system. Og der har jeg fået lov til at bygge et afsnit op, hvor vi tager udgangspunkt i patienternes behov. Jeg har en Ph.D. i sundhedsvidenskab, og min forskning den går på patientinddragelse. Og det var det, der gjorde, at jeg fik lov til at bygge det her afsnit op på den måde. Simpelthen starte med at lytte til patienternes behov, og så designe et afsnit på den måde. Og det har givet virkelig gode resultater. Og det er mit hjerte, det brænder for, det er sundhedsvæsenet, og det er at tage udgangspunkt i den enkeltes behov.
Det er både i klinik og i forskning, at det er det, der er omdrejningspunktet for mit virke. Og det håber jeg kan få lov til at arbejde videre med i Folketinget, så at vi kan skabe nogle rammer, hvor det rent faktisk kan lade sig gøre. Tak. Mange tak skal du have, Morten. Karina Adsbøl fra Danmarksdemokraterne. Værsgo. Tak for det. Ja, jeg sidder så i Folketinget den dag i dag, og jeg er uddannet social- og sundhedsassistent, så jeg har altid arbejdet med og for mennesker, og det har jeg også gjort i mit politiske virke inde på Christiansborg. Blandt andet fremsatte jeg jo tilbage i 15-16 stykker et forslag omkring, når man skulle ind og stemme, at man selv måtte have lov til at vælge, hvad man mener at stemme, også i forhold til, at der skulle være hjælpemidler til at være inde i stemmelokalerne. Og så er det hele den der forsøgsordning i forhold til ledsagelse. Det var også en, vi fik bragt ind til bordet i forhold til nogle forhandlinger, som vi så startede op med en forsøgsordning. Og det var jo selvfølgelig også i samarbejde med Dansk Blindesamfund i forhold til, det var et stort ønske derfra. Og jeg kender godt til udfordringerne i forhold til hele postnummerlotteriet, også i forhold til de store kommunale forskelle, der er. Og det er jo kæmpe udfordring, også i forhold til jo i dag, at serviceloven siger, at man skal have en individuel vurdering, men at der er så stor forskel i, hvordan man så vurderer det ud for behovet. Så synes jeg også, at vi bøvler en del med Ankestyrelsen, og så kan vi jo se i alle de klager, der er, hvor mange der også bliver omgjort. Så man har jo et ønske om, at man får det rigtige tilbud i første omgang, og man ikke skal klage sig til den hjælp, man er berettiget til. Jamen, der er jo nok at arbejde for her, og hvis jeg bliver valgt til Folketinget, så fortsætter jeg selvfølgelig mit arbejde inden for det sociale område. Jeg håber da i hvert fald, at det kommer til at kunne lade sig gøre. Men hvad ved jeg, det kan være, at man ender med klima. Men jeg håber, jeg kommer til at sidde med det sociale område, fordi det er virkelig også derfor, jeg er gået ind i politik. Det er jo for at gøre en forskel på det område. Tak. Mange tak, Karina. Så er det John Rasmussen fra Liberal Alliance. Værsgo, John. Jo, tak, og tak for invitationen. Jamen, jeg hedder som sagt John, og jeg kommer her fra Fredericia, bor lige 10 minutter herfra. Og det er anden gang, jeg stiller op for Liberal Alliance. Det gør jeg i denne omgang på en platform, jeg kalder for sundhed, sådan generelt set, både med menneskers sundhed og for vores natur og miljø. Og grunden til, at jeg har valgt den vinkel, det er fordi, at jeg er uddannet læge og biolog. Første gang, jeg stillede op for Liberal Alliance, kan jeg huske, at jeg var på sådan omkørsel i Jylland sammen med Mette Bock for at føre valgkamp, og allerede dengang diskuterede man nogle af de her komplekse problemstillinger, som folk med synshandicap møder. Blandt andet så husker jeg, at hun nævnte det her med, at når man skulle sådan generhverve sin blindestok og skulle have den fornyet, så var der enormt stor byråkrati omkring det, og allerede dengang forsøgte Liberal Alliance at komme ind og få gjort noget ved det. Så det er ikke helt nyt for mig, at der er nogle problemstillinger. Og jeg har selvfølgelig også læst op på de spørgsmål, jeg sender, og glæder mig til at diskutere dem. Så indtil videre tak for ordet, og jeg glæder mig til at snakke videre. Mange tak, John. Så går vi over til Socialdemokratiet og Maria Rador. Ja, jamen tak for ordet, og tak for invitationen. Jeg stiller op til Folketingsvalget, og det gør jeg, fordi at jeg brænder for sundhed. Jeg er uddannet kandidat i folkesundhedsvidenskab, og ser det som et af de afgørende områder, når vi kigger på vores samfund generelt. Jeg arbejder til dagligt hos Falck, hvor jeg hjælper sårbare og handicappede og arbejdsløse tættere på arbejdsmarkedet. Så man kan sige, jeg har brugt de sidste 8 år på at hjælpe folk ind på arbejdsmarkedet, og kan se, at det er også mange af de ting, I spørger ind til her. Hvordan gør vi det nemmere, når man har et handicap, at komme ud og være med som bidragende del på arbejdsmarkedet, og også noget af det, der ligger mit hjerte meget nært. Så det kommer helt klart til at være noget, jeg tager med mig, hvis jeg kommer ind på Christiansborg. For mig der er det her med at være socialdemokrat, det er, at vi kæmper for alle, at vi har alle med, at vi har et stærkt fællesskab, hvor vi også griber dem, som ikke passer ind i de her helt normale rammer, som nogle af os andre måske bevæger os i, og måske slet ikke ved, at der er store udfordringer, og der har vi brug for nogle kandidater inde på borgen, som tænker alle med ind, og som sikrer, at de
retningslinjer, regler og ordninger, vi har brug for, at de eksisterer, og at de er velfungerende. Så det er helt klart noget af det, jeg vil arbejde mere for. Og nu kan jeg se, at jeg stopper herfra. Godt, tak. Tak for det, Maria. Og vi går over til SF og... Nej, jo SF og Ina Juhl Jensen. Ja, det er mig. Det er nemlig dig. Værsgo, Ina. Tak skal du have. Jeg stiller op for SF, og jeg hedder som sagt Ina Juhl Jensen. Og jeg er faktisk kommet her på det her center med min mor, som er svagtseende og som har nogle udfordringer i forhold til det. Så det er ikke første gang, jeg er her, og jeg var glad for invitationen, så tak for den. For mig så fylder handicapområdet utroligt lidt i den politiske debat. Og det er faktisk synd. Jeg ser det lidt som en test for vores velfærdssamfund, hvor godt vi kan håndtere de udfordringer, som mennesker, der rigtig har brug for hjælp, kan få den hjælp. Det er helt afgørende for mig. Så derfor er det noget, jeg gerne vil have fokus på fremadrettet. For blinde og svagtsyne, så er det ikke kun udfordringer med synet, det er også udfordringer med at få den støtte og hjælp, som man har brug for. Og det skal vi have et opgør med. En af de ting, jeg og SF synes er rigtig vigtige, det er retssikkerheden på det her område. Altså lige nu, der er der en omgørelsesrate. Altså det vil sige, at der er en rate eller en sats på, at det er 45-47% af alle sager, der bliver klaget, der bliver omgjorte. Det er simpelthen for højt, og det er ikke okay, og det vil vi gerne gøre op med i SF. Der skal meget til, for at vi kan gøre det. Vi foreslår, at vi skal have en handleplan på handicapområdet, og det vil vi gerne stå til mål for. Og hvis I er med på den og stemmer i den retning, så er det noget, jeg gerne vil kæmpe videre for. Tak. Mange tak, Ina. Og så er det over til Astrid Fogh fra Alternativet. Tak. Den havde jeg gjort. Ja. Tak for indbydelsen. Mine mærkesager, det er jo faktisk en anden del af sundheden. Det er nemlig rent vand og ren mad og rent hav, som giver utrolig mange sygdomme, også hvis der ikke er der. Men derudover så har jeg faktisk også fokus på handicapområdet. Synshandicap ved jeg faktisk ikke så meget om, men jeg har nok mere fokus på de psykiske handicaps, som også bliver glemt, og som også har nogle udfordringer på det sociale område med at komme ud af huset. Men jeg kan læse mig frem til noget af det, I skriver, at der er jo også nogle lighedspunkter, nemlig det der med at blive tabt mellem en hel masse stole, og at der er manglende viden på området i kommunerne. Så en af de ting, jeg tænker, der kan gøres på handicapområdet, det er, at man får noget mere viden ind i kommunerne, og i hvert fald for psykiatriområdet er det jo, at regionerne og kommunerne arbejder sammen. Jeg ved ikke, om der er det samme problem på synshandicapområdet. Men man skal i hvert fald have nogle planer, hvor man får nogle meget mere kompetente folk ind, som ved noget om de handicap, som der er. Jeg har siddet til sådan et handicaprådgiver, og som ikke vidste noget om handicappet, og som kun vidste noget om, hvordan man søgte penge. Og det er jo ikke sådan, det er ikke den hjælp, man har brug for. Man har brug for den hjælp, at hvad er det, der kan hjælpe specifikt for mit handicap? Hvordan kommer jeg videre? Og det mangler der helt rigtigt meget af. Ja, tak. Tusind tak for det, Astrid. Og vi slutter præsentationsrunden af med Lasse Hildingberg fra Venstre. Værsgo, Lasse. Jamen, tusind tak for det, og også tak for invitationen. Nu har jeg også haft en del samarbejde med Fuglsangcentret herude gennem tiden, og det har på mange måder været inspirerende for mig, men også at belyse nogle af de problemstillinger, som vi har. Men det skal vi nok komme omkring, men i hvert fald mange tak for invitationen. Jeg er 30 år gammel og er her på Fredericia, bosiddende og været her hele mit liv. Jeg er uddannet jurist og arbejder med noget så kedeligt som fast ejendom, køb og salg af ejendommen. Men ved siden af det har jeg hjulpet rigtig mange mennesker, der har været fanget i systemet af den ene eller anden årsag. Og det er også det, jeg ved, at nogle af jer måske bøvler med, og det er også noget af det, som vi skal have fokus på. Så det er det, jeg også kommer til at fokusere rigtig meget på til aften, men også fremadrettet. Så jeg glæder mig til en god debat, og så tænker jeg bare, at vi overlader ordet igen. Mange tak. Nu ved vi, hvem der er i lokalet. Det er rigtig dejligt. Jeg skal også for god ordens skyld sige til alle,
at vi tager nogle billeder her i aften, så hvis der er nogen, der virkelig helst ikke vil med på de billeder, vi kan finde på at bruge i nogle andre sammenhænge, så må I gerne lige give besked, så skal vi sørge for, at det ikke er lige præcis billedet af jer, der bliver brugt. Og så vil jeg også sige til jer heroppe, til panelet, at den måde, jeg griber det an på, det er jo, jeg ser sådan på en virkelig god dag lidt over 6%. Så de navneskilte, I har fået, det er faktisk, jeg ved faktisk ikke, hvis ære det er til for, men det er i hvert fald ikke, det er i hvert fald ikke for mig. Så jeg håber, I vil være en lille smule over med mig, hvis jeg ikke hele vejen igennem er fuldstændig skarp på den rækkefølge, I står i. Fordi sådan i kampens hede, så kan det jo godt være, der lige går noget galt med 1, 2, 3, 4, 5. Hvem var det, der stod på plads nummer 5? Og så videre. Så nu ved I det. Og jeg tænker, vi kaster os over det første tema. Og noget, som jeg hæfter mig ved, og der er faktisk flere af jer, der har sagt det på forskellige vis, det er det her med, for det første, vi vidste faktisk ikke, hvordan det var med det der system for blinde og svagsynet. Det er noget, vi møder rigtig mange steder. Altså, at når vi taler med folk, for eksempel om ledsageordningen, som vi vender tilbage til, men også om vilkårene for blinde og svagsynet, så tror de fleste, at jamen, hvis man ikke kan se, så må man dog kunne få noget sammenhængende hjælp. Der må der være et eller andet system, der griber. Og det er der jo ikke, ved vi så. Der er lidt... ja, det ved vi så, at det system, det ikke er så sammenhængende. Og vi har jo nogle gange, når vi kommunikerer i Dansk Blindesamfund, også ud i pressen og i medierne, så taler vi om det her postnummerlotteri, hvor det lige præcis kan være forskelligt fra kommune til kommune, om hvad man får bevilget, selvom man egentlig står i nogenlunde samme livssituation. Og hvis jeg bare skulle give et enkelt eksempel, som vi også har brugt her i valgperioden, så har vi 2 drenge, 2 unge mænd faktisk, Sander og Sebastian. De bor i hver deres kommune, de har er næsten blinde begge to, og de har begge to nogle andre udfordringer også. Og fagkundskaben siger, det bedste sted, de kan gå i skole, det er på Synscenter Refsnæs, fordi det er der er kompetencen til at sikre, at de lærer noget. Den ene kommune siger, det synes vi er en virkelig god idé. Vi vil gerne uddanne på det her, den her unge mand, sender vedkommende afsted til Synscenter Refsnæs. Den anden kommune siger, det synes vi er en virkelig god idé. Vi vil gerne give skoletilbuddet, men botilbuddet, siger en anden afdeling i kommunen, det vil vi ikke give. Og det betyder så, at den her unge mand vil have 3 timers transport hver vej, for at kunne få det samme tilbud. Og de er altså ret ens i situationen, eller ens i deres udfordringer, kan man sige. Og fagkundskaben har været inde over synskonsulenter og PPR og det hele, og siger samstemmende, Synscenter Refsnæs er det bedste sted. Så det, jeg kunne tænke mig at starte med at spørge om, det er, hvad tænker I egentlig om sådan en situation? Hvordan synes I, et system skal se ud, så vi sikrer, at man får ens? Eller er det rimeligt, kunne man jo også spørge, det kan også være, at der er nogle af jer, der tænker det, er det rimeligt, at kommunerne forvalter på forskellig vis? Så er der nogen af jer, der har lyst til at starte? Og I må gerne faktisk gøre, som vi plejer at gøre her, nemlig lige at række jeres navneskilte op, hvis I gerne vil sige noget, så skal vi holde en talerliste. Ja. Og Karina, du var tilsyneladende først, så du får lov at lægge for. Og Karina, du er jo fra, jeg gentager lige, du er jo fra Danmarksdemokraterne. Det er bare så alle er klar over partitilhørsforholdet. Ja, men altså, det virker jo fuldstændig urimeligt, at, og så bliver jeg også lidt nysgerrig i forhold til, hvad er begrundelsen for det afslag omkring botilbuddet. Og tit og ofte, så tænker jeg også, at om man ikke kunne lave sådan noget, ved man, vi har jo VISO også i forhold til det, men tit og ofte, hvis det er, at man anbefaler noget, og fagpersoner anbefaler noget, så har vi jo den udfordring, at det er kommunerne selv, der beslutter, om de vil følge den anbefaling.
Og det er jo en kæmpe udfordring. Men jeg er her også i dag for at få nogle løsningsforslag, fordi at det ved jeg, I er ret gode til at komme med, som man kan løfte med videre i sit arbejde. Fordi det er jo den der kæmpe udfordring, når man hele tiden ser de store forskelle, der er i kommunerne. Og nu ved jeg ikke, om den har været prøvet, eller om den har været i Ankestyrelsen, om der har været klaget over den, eller... Den er på vej igennem. Ja, den er på vej. Det tager jo lidt tid. Lige præcis. Det tager også alt. Jamen til det kan jeg så sige, at der er jo så meget silotænkning, og det er der også på Christiansborg. Så når vi sidder med Rigsrevisionens beretninger i forhold til den kritik, der har været omkring overholdelse af lovgivningen, så kan man godt sidde over ved sundhedsministeren og blive enige om, nu skal der ske noget i forhold til, når kommunerne ikke overholder lovgivningen. Men så når man siger, at vi vil også gerne have nogle målsætninger i forhold til sagsbehandlingstiden, så siger ministeren, det kan jeg ikke levere på, for det er over ved socialministeren. Så ja, så jeg glæder mig også til at høre, om I har nogle helt specifikke gode forslag, som man kan arbejde videre med fremadrettet. Det lover jeg dig, Karina, det har vi. John Skov fra Konservativ, værsgo. Tak, Jens Skov. Det er helt okay. Se, gik det galt. Allerede nu, det lover ikke så. Det er helt okay. Jens, værsgo. Tager det ikke personligt. Nej, selvfølgelig er det ikke rimeligt. Det kan aldrig nogensinde være rimeligt, at det handler om, hvor man er født hen, hvilke muligheder vi har, og det er sådan set lige meget, hvad det omhandler. Om det er de muligheder for, hvor langt du kan komme i livet, eller den hjælp, du kan få, fordi du har et handicap. Det er noget, vi er nødt til at blive bedre til. Det er noget, vi er nødt til at kigge ind over nationalt og sætte nogle deciderede, meget klare rammer for, hvad alle kommuner skal kunne fremstille for de her mennesker her, så det ikke handler om, hvor du bor hen, hvilken hjælp du kan få, men det er et krav, du har lige meget, hvor du bor hen i landet, at du får den hjælp, du har behov for, når du har de problemer, du har. Tusind tak, Jens. Nu er det John Rasmussen fra Liberal Alliance. Værsgo, John. Jo, tak. Som du også nævner, så siger loven jo, at man skal basere det på en individuel vurdering, og jeg synes, når man så har lavet den vurdering, og fagpersoner, de mener, at der er nogle bestemte tilbud, der skal til, så bør kommunerne også gå ind og ligesom acceptere det. Så man kunne godt gå ind og ændre på rammevilkårene og sige, jamen så er det sådan, at kommunerne skal følge det. Men jeg bliver alligevel lidt ambivalent på spørgsmålet, og det er faktisk det eneste af de tre, hvor jeg synes, det er lidt svært at give klart svar, fordi under kommunalvalgkampen, når man dykker ned i sådan noget som visitation til specialtilbud og sådan noget, så bunder det tit i økonomi kommunalt. Og det er jo et spørgsmål om lokale prioriteringer. Så man er jo også nødt til at på en eller anden måde at acceptere, at hvis man går ind og lovgiver stramt om det her, så fjerner man også noget af det kommunale selvstyre. Så jeg synes også på en eller anden måde, man bliver nødt til at ligesom holde kommunerne ansvarlige, og dem, der er valgt lokalt, skal også prioritere de her områder og få gjort noget ved det der, i stedet for, så det ikke kun er folketingsopgave, men også noget, kommunerne skal ind over. Så tak for det. Mange tak for det. Så er det Lasse Hildingberg fra Venstre. Værsgo, Lasse. Ja, tak. Jeg tror egentlig ikke, at vi er så uenige om, at alle fortjener at få en ordentlig behandling, uanset hvilken kommune man kommer fra. Og når det kommer til postnummerlotteri, så synes jeg, det er noget værre svineri. Det er ikke kun i Dansk Blindesamfund, man oplever udfordring. Det gør man også i mange andre foreninger. Jeg ved, at Diabetesforeningen har det samme udfordring, og det er ikke fair. Det kan ikke passe, at man skal flytte til en kommune, for at man kan få den hjælp, som er den rigtige hjælp for en. Så jeg håber selvfølgelig, at vi alle heroppe er egentlig enige om problemstillingen, så handler det bare om, hvordan vi skal kunne løse det. Fordi der er jo selvfølgelig nogle udfordringer i forhold til, hvor meget skal man tage fra kommunerne, i forhold til, at de også har deres styrelse, som de her skal drive og så videre. Men det er ikke rimeligt, at man bliver sat i et system, hvor det er postnummer, der definerer den mulighed, man har for hjælp. Så jeg synes, det er noget værd svineri for at se et liv ud. Og derfor så vil jeg selvfølgelig også gerne have nogle løsningsforslag for jer, som også har problemstillingerne, også måske har nogle trælse erfaringer fra systemet. Så det er også derfor, jeg er i dag, og jeg håber også, vi kan få nogle snakke efterfølgende omkring det. Mange tak. Morten Held fra Moderaterne. Ja. De her udfordringer i forhold til kommunegrænser og så videre, det er jo også noget af det, vi oplever i psykiatrien. Og der kan man sige, den løsning, som jeg har kommet frem til på mit afsnit, det er, at jeg afsnittet betaler for flextrafik til patienter, uanset om de så bor i Esbjerg eller Vejle. Den udgift er relativt lille i forhold til den gevinst, der er. Og det vil det jo være i mange
af de her situationer, at hvis vi går ind og forebygger, så tjener vi penge på den lange bane. Det her eksempel med uddannelse, som du nævner, jamen det er jo klart, at den unge mand, som så får en uddannelse, han er jo ikke en udgift på lang sigt, men det er en investering. Og det bliver vi simpelthen nødt til at tænke ind strukturelt i hele vores sundhedssystem. Det er, at vi skal have meget mere forebyggelse. Vi skal afsætte langt flere midler til forebyggelse. Og så spørger man så selvfølgelig, hvor skal pengene så komme fra? Nogen kommer fra, at gevinsten kommer relativt hurtigt, fordi der er så mindre sygdom. Og så tænker jeg, at vi nu har Moderaterne så lige været med i regeringen, hvor vi har vedtaget, at afgifter på sukker skulle fjernes, som jeg synes er en helt forfærdelig idé. 2 milliarder om året, den synes jeg, vi skal have tilbage. Og de 2 milliarder kan leve på en helt anden måde, hvis vi får dem ud i sundhedsvæsenet og i forhold til social hjælp i forskellige områder. Så jeg synes, der er nogle ting, vi kan tage fat i fra Folketingets side, og så er jeg fuldstændig enig med John i, at vi må ikke lave central styring. Det skal også være kommunerne, der skal kunne administrere og tilpasse de behov, der er i kommunerne. Så der er en balancegang i det. Jeg kan sådan lige til jeres information sige, at vi fik trukket nogle tal fra Danmarks Statistik i 2024, og når man kigger på vores medlemsskare, som er i alderen 30 til 34 år, så er det 46%, som har grundskolen som højeste uddannelse. Og i befolkningen som helhed, der er det 15. Så det er bare for os at sige noget om, at vi ved jo alle sammen godt, at det er ikke nemt at komme videre på arbejdsmarkedet, hvis man ikke også møder et uddannelsessystem efter grundskolen. Så Maria Rador fra Socialdemokratiet, du vil også gerne sige noget. Ja, det kan du tro, jeg vil. Jamen, og det jeg egentlig vil sige, det er, at jeg sidder jo til dagligt og arbejder med folk, der har både synshandicap, men også andre handicap, og som har måske noget psykisk, altså som har mange forskellige komplekse udfordringer. Og det jeg hører som den største frustration det er ikke altid handicappet, men det er mere systemet. Altså det er den opslidende kamp, man står overfor, ofte sådan forholdsvis alene op mod et system, hvor man bliver kastet rundt imellem forskellige forvaltninger, regler og myndigheder. Og derfor så er jeg også meget optaget af, at vi får etableret et meget mere sammenhængende handicapområde. Og man kan sige, at der er blevet taget skridt i forhold til handicappolitisk handlingsplan, hvor vi prøver det her med at give enklere adgang til hjælpemidler, mere ensartede regler og så videre. Men der er et stort problem, når der er så forskellige behandlingsmåder ude i de forskellige kommuner, så det skal være langt mere sammenhængende. Retssikkerheden må i mine øjne ikke være afhængig af postnummer. Så derfor noget af det, jeg vil arbejde for, det er klare regler, bedre vejledning og så mere national opfølgning, så mennesker med handicap ikke risikerer at falde ned imellem systemerne. Så i min optik, så skal det være enklere, det skal være nemmere at gennemskue, der skal være en langt bedre hjælp hurtigere. Det kan jo ikke passe, at man skal bruge så lang tid på at få helt almindelige hjælpemidler, hvis man er på vej ud i et arbejde, og det er de her hjælpemidler, der er afgørende for, at man kan fungere ude på arbejdspladsen, så skal de være der fra start. Og det vil jeg i hvert fald arbejde videre på, at vi ser det enkelte menneske, og at vi hjælper dem bedst muligt hurtigt ud i beskæftigelse. Fordi det der træls af det systemet, der skal være det, der spænder ben, det skulle gerne være dem, der griber os og har os hele vejen og hjælper os godt på vej. Tusind tak. Ina, du får også mulighed for at sige noget her, før vi går videre til næste spørgsmål. Værsgo, Ina. Tak lige først, så kan jeg give den videre. Og det er jo ikke kun i beskæftigelse, det er jo også i uddannelse. Og det er jo det eksempel, der er her. Det samme gælder jo på uddannelsesområdet. Hvis vi ikke hjælper de unge i deres uddannelse, så er det også svært at komme ud i noget beskæftigelse, der er meningsfuldt og værdifuldt for den enkelte, såvel som for samfundet. Så jeg synes, at uddannelse er også et punkt, vi virkelig skal organisere os indenfor og fokusere på. Noget andet, som jeg vil sige, det var faktisk, at SF i vores forslag om handleplan på handicapområdet, der går vi ind og vil snakke om retssikkerheden, og det vil vi på den måde, at
de kommuner, hvor der er der er jo en skævvridning også i, hvor mange sager, der bliver omgjort i Ankestyrelsen i forhold til kommunerne, og der vil vi gerne have, at der er en højere gennemsigtighed i, hvorfor de her beslutninger er blevet taget, hvad der er af grundlag og afgørelsesmæssig betydning for de beslutninger, der er blevet taget, og så vil vi egentlig gerne gå ind og kigge på de kommuner, hvor der så bliver taget alt for mange forkerte beslutninger, som bliver omgjort. Jamen der vil vi gerne ind og kigge på de kommuner og støtte og hjælpe og forstå, hvad er det egentlig, der sker, så der er et tilsyn med de kommuner. Så det var sådan lidt konkret på, hvad vi gerne vil gøre. Ja, tak. Tusind tak for det, Ina. Astrid fra Alternativ, du fik også lige snedet dig med på listen. Værsgo. Ja, men jeg synes jo også, altså meget af det afhænger jo også af kommunernes økonomi, og derfor synes jeg faktisk, at det bør være staten, der betaler udgifterne, så det er ligeligt fordelt på alle kommunerne. Derudover så tænker jeg også, at der skal være tovholdere i kommunerne, eller hvem det nu er, der står for det, fordi det kunne lige så godt være regionerne, der stod for det. Jeg tror, man skal tænke det lidt på ny, hvor handicapområdet egentlig hører til, fordi nogle gange så falder det lidt ud, når vi snakker sundhed, fordi det ligger i kommunerne. Men det er vigtigt, at der er en tovholder i hvert fald, så man ikke går tabt i systemet, uanset hvad det er for et handicap. Så. Ja. Tusind tak. Og som opfølgning på det her, og også på det her med det sammenhængende system, så har det jo... Det er jo 6 år siden, man begyndte at tale om sådan noget som specialeplan på handicapområdet. Og det er faktisk noget, som for at også prøve at komme med nogle løsninger, Karina, så kan vi jo se, hvad I tænker om de løsninger. Men det er jo noget af det, vi faktisk har været ret begejstrede for. Ideen om, at man havde for eksempel et synsspeciale, og at der kom nogle standarder eller noget retningssættende for, hvordan skal man egentlig håndtere det, når man møder en blind eller svagsynet. I nogle kommuner, så er det jo måske engang hver 3. år, at sagsbehandleren møder en blind eller svagsynet. Så der ligesom var noget retningssættende i forhold til, hvordan behandler man, hvad er det for nogle områder, vi skal forbi, når man møder en blind eller en svagsynet, fordi det er jo fint nok at få for eksempel mobility-undervisning, så man kan komme rundt i samfundet, men hvis man ikke ved, hvordan man bruger sine hjælpemidler, fordi man ikke får undervisning, som man skal have med i en anden lovparagraf, han har sagt, så kan det næsten være ligegyldigt. Så vi ønsker os jo, at der er noget meget mere retningssættende. Man har det på børneområdet, der har man noget, der hedder en forløbsbeskrivelse. Den er vejledende. Nogle kommuner bruger den, andre kommuner ikke så meget. Vi synes selvfølgelig, det skal være forpligtende. Hvad tænker I om det, når vi som en lille målgruppe, hvor man virkelig ikke kan forvente, at alle kommuner har al viden, ønsker os noget, der forpligter kommunerne på at inddrage ekspertise? Det er jeg nysgerrig på at høre, hvad I tænker om. Fordi det er jo vores ønske, kan man sige, at vi kan regne med, at man gør noget for at inddrage den nødvendige synsfaglige viden i sagsbehandlingen. Og nu skal vi se. Karina? Du får lov at starte. Tak. Jamen altså, jeg mener, det er tudetosset at lade være. Men jeg ved jo også, at der har været kæmpe diskussion omkring specialplanen, også i forhold til, at regeringen jo ligesom ikke vil have det med... De har i hvert fald fået massiv kritik i forhold til det specialiserede, at man ligesom har sparet meget af det væk, som egentlig skulle have været med i hele den plan. Men jeg vil bare lige sige til Ina, at det du lige sagde før i forhold til det med, at man skulle se på kommunerne og deres omgørelser, der har vi jo lavet i sin tid Danmarkskortet også i forhold til det, og KL var jeg jo tosset over, at de skulle hænges ud. Det vi så foreslog også dengang i en forhandling, det var jo, hvor vi i fællesskab blev enige om, at det skulle op på til byrådet i kommunalbestyrelsen, alle omgørelsesprocenter. Det har man jo lavet om nu, så man kan sidde ude i et udvalg i forhold til de drøftelser. Så mange af de ting, man ligesom har forsøgt også, at der skulle være en overgang fra, hvis man var ung, fra 16, så skulle ligesom planlægges, når man skulle over i voksen. Det er sådan nogle ting, sparer man jo altså væk, når der kommer en ny regering.
den her regering, vi prøvede jo også sammen med KL, at man ikke længere skulle vise straffeattester på botilbud. Det prøvede man jo også skal man sige, få skåret væk her sidste gang. Jeg synes, det lyder som en rigtig god idé, det der. Det er jo klart, at med så få, kan man sige, og gudskelov i forhold til den store enhed, så er det jo vigtigt, at man samler viden og også bruger den. Ja. Mange tak, Karina. Astrid fra Alternativ. Ja. Nu er jeg gået bort fra efternavnene. Nu må vi være på fornavn. Er vi enige om det? Ja. Det er godt. Astrid, værsgo. Men jeg tror faktisk, jeg sagde det tidligere også, at jeg synes også, der skal være noget specialisering på handicapområdet, så man simpelthen har for de forskellige handicap noget viden, og nogen, der er specialiseret i præcis det handicap, så man ikke kommer ud til rådgiver, som ikke ved noget som helst om det handicap, man skal hjælpes med. Så det er helt i tråd med, hvad jeg også mener. Ja. Tak. Lasse fra Venstre, værsgo. Ja, altså ekspertise, det er jo det, vi skal trække på, når det er særlige sager, komplekse sager, og derfor så skal det jo ikke overlades til den enkelte kommunale medarbejder, der måske har lidt ledig tid. Jeg tror meget på, at man skal give opgaven til nogle af dem, som kender det i forvejen, og derfor så har kommunerne jo også en opgave i at blive ved med at opkvalificere, hvis der på et tidspunkt begynder at være en naturlig udfasning af dem, som har siddet med de her typer sager. Det giver heller ikke meget mening, at det er forskellige mennesker, der sidder med man kan sige, en niche-sag ud af det store antal sager, der er. Så det er jo særdeles vigtigt, at man bruger sig at benytte den ekspertise, man har, og hvis man ikke har den, så skal man jo sørge for at finde den. Og så tror jeg også bare, at man skal være god til at spare imellem hinanden, også kommunerne imellem. Fordi der sidder jo helt sikkert nogen i en anden kommune, som måske har haft i hvert fald en sag, der er nogenlunde tilsvarende, men ikke ensbetydende med, at den er en til en. Men ja, ekspertise, og det er det, vi skal trække på, så vi faktisk får den behandling, som vi fortjener. Det giver sig selv for mig i hvert fald. Og sådan til oplysning, så kan jeg sige, at systemet er jo vidt forskelligt fra kommune til kommune. Nogle kommuner, de indgår faktisk i dag i sådan nogle store rammeaftaler. I nogle dele af landet, der har man også valgt at fastholde og have kommunikationscentre, som vi kendte dem fra før 2007, som kommunerne så køber sig ind i nogle ydelser fra, fordi man siger, det har vi ikke ekspertise til. I andre dele af landet, der er det også sådan, at vi har kommuner, hvor man har trukket det hele hjem, og så har man ansat måske en synskonsulent, som skal vide alt fra det helt blinde spædbarn til den ældre dame på 107, som stadigvæk har 10% af synet tilbage. Og det er jo, du skal vide alt om alt i tilværelsen. En person, kan man sige. Så det er også bare så I ved, at vi har faktisk ikke engang, altså vi kan ikke engang sige, at det ligger, indsatserne ligger kommunalt, eller indsatserne ligger regionalt, eller indsatserne ligger nationalt, fordi det ligger på alle 3 niveauer. John Rasmussen fra Liberal Alliance, du har også bedt om ordet. Jo tak, nu er det før jeg glemte, hvad jeg vil sige, fordi at... Jeg beklager. Nej, det jeg tænker på, det er, at altså, i sundhedsvæsenet bruger man jo retningslinjer og vejledninger til næsten alt, lige fra diabetes til, ja, jeg kunne blive ved, ikke? Men, og derfor kan jeg ikke sige, hvorfor der ikke skulle være lignende inden for synshandicap. Det, man skal passe på med retningslinjer, er jo selvfølgelig bare, at det ikke bliver til lov på den måde, at man ikke vil kunne tilpasse individuelle behov i sagsbehandlingen. Så selvfølgelig er det godt med vidensdeling og vejledninger. Og jeg tænker også, at nogle enkelte minimumskrav er selvfølgelig godt, men vi skal hellere sørge for, at man kan tilbyde ekstra frem for at holde folk ind i bestemte kasser. Der er en tendens til, uden jeg lige kan komme i tanker med et konkret eksempel på, at kommuner godt kan blive lidt firkantede, når de får retningslinjer, og det skal man selvfølgelig være forsigtig med. Yes, tak for det. Og Ina fra SF, værsgo. Tak. Det jeg lige tænker, det er, at høj ekspertise og høj faglighed og faglige centre, hvor man kan hente den her ekspertise, det kan jo også være med til at sikre retssikkerheden. Fordi at i går var jeg ude til en debat omkring handicapområdet generelt, og der blev der meget sagt, jamen altså grunden til, at der er så stor forskel på retssikkerheden, det er økonomi, det er økonomi, det er økonomi. Det er det sikkert også, men det kan også være noget faglighed og noget specialviden. Så det her med, at man egentlig kombinerer de her ting, det tror jeg på kan være med til at sikre, eller i hvert fald reducere alle de fejlbeslutninger, der bliver taget på nuværende tidspunkt. Så jeg synes, det er en god idé.
Tusind tak for det, Ina. Og Maria, du får sidste ord, inden vi hopper lidt videre. Jamen, jeg kan kun tilslutte mig. Selvfølgelig så skal vi have den nødvendige viden uden omkring i kommunerne. Vi kan jo ikke tilbyde vores borgere hjælp, hvis ikke vi ved, hvordan vi hjælper dem bedst muligt. Så selvfølgelig så skal vi sikre en høj faglighed, og vi skal sikre adgang til den viden, som den enkelte sagsbehandler har behov for. Og det tænker jeg er sådan meget grundlæggende, så det vil vi da helt klart. Det tænker jeg også, at jeg kan høre bredt i panelet her, at det er da noget, vi vil arbejde på og tage med videre. At der skal være viden tilgængelig, der skal være klare retningslinjer, og det skal sammentænkes meget mere, så vi kan sikre et højere niveau i alle kommuner i hele landet. Tak for det. Og det jeg også kan sige, som jo er sådan til bonusinfo, det der yderligere, skaber den der lidt usammenhængende, nu har vi talt om mulighederne for at inddrage viden, men det er jo også tænkning på tværs af sektorer. For eksempel er det i dag sådan, at hvis du er blind eller svagsynet eller har et andet handicap, og får hjælpemidler i forbindelse med din uddannelse, så har du 3 måneder til at finde job med dine hjælpemidler, ellers så forsvinder de. Og jeg kan bare sige, at som blind eller stærkt svagsynet, så kommer du ikke ret langt uden en computer, der også kan tale og har noget forstørrelse og nogle forskellige ting. For eksempel i forbindelse med at søge job. Men så skal du ned til kommunen og søge dine hjælpemidler forfra i en anden paragraf. Så det er bare lige for at give et eksempel på, hvor usammenhængende det også er. Jeg tænker, inden vi hopper videre til næste tema, så kunne jeg godt tænke mig at høre, om der er nogle spørgsmål, enten her i salen, eller måske på Zoom. Det kunne jo være. Og vi har en mikrofonløber. Yes. Jo, tak. Og I må gerne lige præsentere jer, så panelisterne også ved, bare med navn, så vi lige ved, hvem der taler. Ja. Jeg hedder Søren, og jeg er helt blind, og jeg kunne godt tænke mig at give bare et meget lavpraktisk eksempel på beskæftigelse. Jeg vil ikke gå for meget i detalje. I er meget velkommen til at hive fat i mig senere, hvis I vil have nogle ting uddybet. Jeg er helt blind, og er så heldig at have et job, eller dem har jeg faktisk 2 af. Men det ene er, at jeg er selvstændig og suser rundt i landet og underviser primært blinde i brug af IT og hjælpemidler og tekniske, hyggelige ting. En arbejdsdag som i dag, det er, at jeg bor i Vejle, og jeg skulle ud til en lille flække, der hedder Gæsten, der ligger uden for vejen. Måden jeg skulle derud på, det var med offentlig transport og taxa. Fordi det der er en af udfordringerne på arbejdsmarkedet, det er, når du er kommet på arbejde, så kan du godt få hjælp. Op til halvdelen af den tid, du er ansat. Men du må selv sørge for at komme til og fra dit job. Der får du ingen hjælp. Og det er kun, hvis der er meget, meget, meget særlige omstændigheder, og det vil jeg meget kort nævne til sidst. Min tur, det var med bybus ned til Vejle Banegård. Og der var der så udfordringer med tog, så derfor så valgte jeg at tage en bus, fordi så var jeg fri for at skifte 2 gange på det tidspunkt, jeg skulle afsted. Så ankom jeg så til vejen, og der går der ikke muligheder videre til Gæsten. Så jeg måtte vente i 35 minutter på en taxa, fordi der ikke var nogen taxa i nærheden, hvor jeg blev yderligere forsinket til mit arbejde. Så var det nogenlunde samme retur, kan man så sige. Men grund til, at jeg så også nævner det i forhold til tog, det er, at jeg færdes rigtig meget på mange forskellige banegårde. Og hvis tilgængeligheden ikke er i orden der, så kan det virkelig blive farligt. Jeg kan nævne Vejle Station som et glimrende eksempel. Så du skal til at stille spørgsmålet. Selvfølgelig, ja. Og der er manglende ledlinjer, hvilket vil sige, at når man går på perronerne, så ved man faktisk ikke, at man vil ryge ud over kanten. Jeg kan, men der er mange, der ikke kan. Og mit spørgsmål, det går egentlig på, hvordan vil I sikre, at os, der er i beskæftigelse, vi har endnu bedre vilkår i forhold til at komme til at fra arbejde?
Til sidst vil jeg sige, at jeg kender en, der har fået bevilget kørsel, fordi at vedkommende har andre udfordringer end synshandicap, men vedkommende har igen, det anden gang, det sker nu, fået frataget sit kørsel, så vedkommende ikke kan komme på arbejde. Tak. Tak skal du have, Søren. Og det her, det berører jo faktisk virkelig noget, som også er en stor udfordring for mange i forhold til beskæftigelse. Og det er ikke beskæftigelsen i sig selv, men muligheden for overhovedet at komme hen til sin arbejdsplads. Er der nogen af jer, der har lyst til at sige noget om det, før vi går videre? Det kan være, der er et enkelt spørgsmål mere, inden vi går videre til næste emne. Skal vi lige se. Lasse, du får lov at lægge for. Yes, jamen tusind tak, Søren, for dit spørgsmål. Altså for mig ser jeg det jo, altså lavpraktiske ting skal der være styr på. DSB skal sørge for, at der er ledelinjer på banegården, og det kan undre mig, at det ikke er tilfældet. Men det er jo selvfølgelig også noget, der skal løses. Og ellers så vil jeg også sige kæmpe cadeau til dig. Det er jo en kæmpe ressource, når man også tænker på den rejse, du er på for at komme på arbejde først og fremmest. Men det skal jo selvfølgelig ikke være så svært. Så man skal jo finde nogle løsninger, så det dels bliver nemmere at komme på arbejde, men også at man ikke skal bruge alt for lang tid på det. Nu ved jeg ikke, hvor lang din arbejdsdag var det pågældende sted, men jeg kunne forestille mig, at arbejdstiden har været i hvert fald lige så lang næsten, som det var at arbejde. Men i hvert fald lavpraktiske ting skal løses først og fremmest, og så skal vi jo finde ud af, hvordan vi kan løse de mere strukturelle udfordringer sammen. Og det er jo ekspertisen, og det er den viden, som I har, og som Dansk Blindesamfund har opsamlet igennem mange år, som der skal lyttes til. Jeg kan ikke opfinde den dybe lærken. Det giver ikke nogen mening, når I allerede har rigtig mange erfaringer at trække på. Men super godt spørgsmål, og tak for det. Tak for det, Lasse. Astrid, værsgo. Jamen, jeg tænker også, at der skal stilles en krav til DSB, men derudover skal der jo også være mulighed for anden transport. Vi har jo flex-transport, jeg ved ikke, hvor godt det er, eller om det kan dække behovene, men ellers så må man jo lave nogle udvidede flex-ordninger på en eller anden måde. Det vil jeg i hvert fald godt arbejde for. Tak for det, Karina. Du får også lige en bemærkning ind. Jeg er meget nysgerrig på, i forhold til, hvordan du selv tænker løsningen i forhold til det transport. Men den anden del, altså hvis der nu ikke var valgkamp, så havde jeg jo bare stillet transportministeren et spørgsmål i forhold til det ledelinje. Ved du, om der er fulgt op på det? Fordi jeg ved, at der har været en kæmpe diskussion netop om, at man skulle sikre perroner. Det var jo lige for, ligesom fra ledelinje, men også i forhold til elevator, trinbræt, og så det er mere sådan, er der ikke et arbejde i gang, eller er der ikke taget, eller mangler det? Ja, tak. Der er et arbejde i gang. Man kan vel godt sige, at det går ikke så hurtigt med det. Altså, det er vel fair at sige, i takt med, at man indretter de nye stationer også til at kunne tage imod nogle længere tog, så bliver der lavet ledelinjer. Men når man kommer bare lidt uden for det store, hvad skal man sige, det travle tognet, så er der en hel del stationer, hvor det er mange år siden, man har kigget på tilgængeligheden, og hvor det nok også kommer til at gå nogle år endnu, en del år endnu, før at man når til de stationer og til at tænke i ledelinjer. Så det er en udfordring, så snart man kommer lidt uden for hovednettet, kan man sige. Ina, du når lige med på listen. Og så har vi et spørgsmål mere fra en Zoom-deltager. Ja, jeg vil bare sige tak, fordi du gør opmærksom på den her problemstilling. Jeg synes, det er rigtig, rigtig relevant. Vi har en masse krav om, at man skal være tilgængelig for arbejdsmarkedet, og man skal have det ene eller andet tredje. Men det giver jo ikke mening, hvis ikke man er i stand til fysisk at kunne komme ud på det arbejde, man skal til. Så jeg synes, det er super relevant, og jeg håber, at I kæmper videre med den her problematik, og jeg vil i hvert fald gerne støtte op, hvor jeg kan. Så tak. Så har vi Heidi med på Zoom. Heidi, værsgo. Tak skal du have. Jeg vil gerne sige dels, at vi for nogle år siden lavede en undersøgelse i det, der hedder Blinde og Svagsynedes interessegruppe for erhverv og uddannelse.
Det er en lille forening med et meget stort navn. Omkring det her med transport, og det, som vi helt kort fandt ud af, det var, at vi spurgte alle, eller spurgte ud, hvordan folk havde det, hvad det var, der tog mest energi i forhold til at være på arbejdsmarkedet. Og alle melder tilbage, at noget af det, der tager rigtig meget energi i forhold til at være på arbejdsmarkedet, det er transport. Eller befordring, hedder det jo. Det var den ene ting, jeg ville sige. Vi kan altid bidrage med den undersøgelse, hvis nogen har lyst til at se nærmere på det. Det, som var mit spørgsmål, det var, at jeg kan høre, at I stort set alle sammen er meget forsigtige med at røre ved kommunernes selvstyre og selvbestemmelse. Samtidig med, at vi også snakker om, at økonomi er en udfordring ude i de enkelte kommuner i forhold til at yde støtte. Og så er det, jeg ikke kan lade være med at spørge, om er der nogen af jer, der forestiller jer, at det faktisk kunne være en økonomisk fordel at centralisere viden og behandling af ganske små handicapgrupper i forhold til sagsbehandling og så videre. Personligt har jeg svært ved at forestille mig, at der ikke er en økonomisk fordel ved at samle viden frem for at sprede den ud på 98 enheder. Tak. Tusind tak for det spørgsmål, Heidi. Jens fra Konservativ, du får lov at starte med at svare på det. Jeg tænker, det er ikke et nemt spørgsmål, men Nej, ikke et rigtig godt spørgsmål. Det er et rigtig, rigtig godt spørgsmål, og der er måske noget økonomi at spare i det, men hvis det er mig, så tænker jeg mere, jeg føler, det er farligt, at vi begynder den her samling her, hvor vi samler alting i for eksempel de store byer, og vi gør det faktisk sværere for de folk, der så er i de mindre kommuner, og de kommuner, der ligger langt væk, faktisk at få den hjælp, de har brug for oftere, og derfor så er jeg meget generelt rigtig imod det her med, at vi skal samle al behandling på nogle større steder inde i de store dele af Danmark, så vil jeg hellere holde det tættere på lokal. Jo, selvfølgelig så skal vi blive bedre lokal. Alle kommuner skal blive bedre til at have i hvert fald retningslinjer, hvis ikke næsten krav, så vi faktisk kan behandle alle folk lige. Men jeg er bange for, hvis vi samler de store steder, at det bliver for svært for de mennesker, der kommer langt væk fra, faktisk at få den hjælp, de har brug for hele tiden. Tak skal du have, Jens. Morten fra Moderaterne. Ja, der har jeg et lidt andet synspunkt på det, for jeg er meget for, at man får centraliseret viden, men man skal bare være opmærksom på, hvad man taber i den øvelse. Og det er jo nogle af de ting ude i yderkommuner. Det ser vi også i psykiatrien, hvor hvor jeg er i Områ, ikke, så har vi jo patienter, der bor i Nordborg eller på den anden side af Tønder, som har utrolig langt. Og der skal vi jo sørge for, at de har mulighed for at komme ind til behandling. Så jeg får vi centralisere det også på det her område. Når der er noget specialviden, så bliver vi nødt til at samle det, så vi får virkelig, at vi får en, ekstra effekt af at samle det på den måde. Ikke? Men den skal jo komme ud, og det er jo det ansvar, der så ligger i det, hvor det så bliver centraliseret til, at der ligger et ansvar for, at det så skal komme ud og leve der, hvor der er brug for det. En lille kort ting i forhold til transport, sådan en idé, jeg lige fik, nu hvor vi er jo hurtigt meget enige i, at det er forfærdeligt, og det sker der tit i sådan en debat, så siger vi, det skal vi gøre noget ved. Men jeg tænker her, nu hvor siden nytår, at Tesla de begyndte at køre med selvkørende biler og teste dem af, så tænker jeg, at det her, det vil da være oplagt, at når der kommer selvkørende biler, så er det da noget, der først skal ud til blinde, for det er vel dem, der har allerstørst brug for det. Så det kunne da være et oplagt fondsprojekt at sætte i gang. Ja. Tak for det, og jeg får næsten lyst til at fortælle en meget lille anekdote, der siger noget om, hvor vigtigt det der med mobilitet er. For mange år siden, så sad jeg og fantaserede om selvkørende biler ved aftenbordet, og så sagde jeg, den dag vi får mulighed for at køre selvkørende biler, så sælger jeg alt, hvad vi ejer. Vi skal bare have sådan en bil, og så skal vi køre rundt i Europa i et år, eller sådan noget. Og dengang, der var min yngste ikke så stor, og så siger han bare med helt skælvende stemme, mor, sælger du så også mine ting? Men det er bare for at sige til jer, hvor meget det betyder, hvor meget vi alle sammen drømmer om bare at kunne sætte os ind i den der bil. Godt. Karina, du får ordet.
Men altså, jeg er jo helt enig i, at vi skal have let tilgængelige tilbud i hele landet. Men altså, der er ikke nogen, der siger, at det skal være på en fast adresse. Der kan jo også være nogen, der kommer ud, netop også når man hører, hvor svært det er i forhold til transporten. Og tit og ofte, så regner man ikke det med, hvor man tænker, vi snakkede tidligere om forebyggelse. Altså, KL havde også en kæmpe vision på et tidspunkt, der hed, investere før det sker. Jeg ved ikke, mange af jer der måske kan huske det. Den tænker jeg i hvert fald tit på. Så det der med, så det med regnestykkerne, så tænker man ikke på den lange bane, fordi det er netop også det med at få det rigtige tilbud i første omgang. Der er heller ikke nogen, der tænker over, hvor mange penge, der bliver brugt i juristeri. Der sidder en i kommunen, der sidder og så laver en klagesag videre til Ankestyrelsen, som sidder flere timer der og frem og tilbage. Altså, det koster jo også en masse. Og så hvis man tænker på, hvordan ens liv kan blive, hvis man får den rigtige hjælp fra starten af. Ja, det er jo et ønskescenarie. Men jeg vil egentlig gerne lige, hvis I havde en løsning på det, i forhold til det, fordi i forhold til med kørslen, fordi der er jo muligheder for kørsel og transport, hvis man kan få de der 104 ture. Men jeg er lidt nysgerrig på, om I ikke lige kan komme lidt nærmere ind på løsningen. Hvordan vil det virke bedst for jer? Det er jo et super godt spørgsmål, Karina. Altså, vi kan i hvert fald sige, at det man gør i nogle af de andre nordiske lande, det er, at man siger, hvis man har et job, og man har behovet. Det er klart, hvis der går en bus uden for din dør hen til dit arbejde, så tager vi selvfølgelig bussen. Men ellers, så bruger man faktisk i vid udstrækning, taxa, altså lidt ligesom man gør med skolebørn. Og det er ud fra en betragtning i de lande om, at det stadigvæk er meget mere lønsomt at have folk gående rundt på en arbejdsplads, end ikke at have folk på en arbejdsplads. Så det er den løsning, man bruger mange steder. Jeg ved også, i Norge har man på et tidspunkt haft et forsøg i gang, i hvert fald i nogle byer, hvor man så tænkte, kan vi ikke transportere folk sammen? Og det faldt rimelig hurtigt til jorden, fordi så kom folk bare for sent. Mange gjorde, fordi der jo ikke skal ske ret meget, eller gå ret meget galt. Så løsningen er jo langt hen ad vejen en mere fleksibel flekskørsel. Og man kan sige 104 ture om året, så kan man komme på arbejde en dag om ugen, hvis man skal til og fra. Så der er noget, man lige har behov for at se på. Men det er jo mere nysgerrighed, altså om man bruger dem, altså om man kan få dem også. Altså man har jo også nogle aktiviteter. Så det er jo mere barriere. Jeg er godt klar over, at 104 er ikke nok, så det er også derfor, jeg efterspurgte, hvordan... Og det man kan sige i forhold til flekskørsel, det er jo langt hen ad vejen, at det kræver jo meget stor tålmodighed og også meget tid i hverdagen, fordi at så skal man være klar en time før, og så får man måske heller ikke lige hjemkørsel på det tidspunkt, hvor man har behovet osv. Så for rigtig mange af vores medlemmer i beskæftigelse, så er det faktisk svært at bruge fleksturene, fordi med familie, små børn, job, så altså, det kan ikke passe, at det skal tage 3 timer at køre sit barn til og fra fodbold, for eksempel. Og det, ja. Men det var lige et afbræk. Jeg tænker, at vi hopper over i en ny debat, og jeg tænker, at det nok ikke... Jamen, det går da overhovedet ikke. Skal du lige have lov at sige noget? Det synes jeg, du skal. Værsgo. Jo, tak. Jeg er Astrid fra Alternativet, og jeg har faktisk allerede tidligere i dag sagt, at vi måske skulle kigge på, om det var regionerne, der skulle tage sig af handicapområdet. Fordi blandt andet i psykiatrien, der ligger meget af viden i psykiatrien, og når de så får handicapstemplet, så ryger de jo ud af psykiatrien, så al den viden, den går simpelthen tabt. Så der har de jo centraliseret viden, men den bliver så ikke brugt, fordi så er det kommunerne, der gør det. På samme måde, så kunne man jo så på synshandicapområdet sige, jamen, vi samler al viden, og jeg ved ikke, om I også har noget inden for regionerne. Det går jo ud fra, at der også er nogle ting der, at den viden også skulle tages med ind der. Så jeg er helt åben over for, at vi måske skal have lagt det over til regionerne, om regionerne så skal ud og besøge
de forskellige kommuner, det er sådan noget andet. Tak. Mange tak, og vi har også lige John med på listen, og når John er færdig, så går vi over til aftens næste tema, og jeg ved godt, der er rigtig mange, der gerne vil stille nogle spørgsmål, og jeg skal gøre alt, hvad jeg kan for at se, om ikke vi får plads til sådan en lidt mere åben spørgerunde mod slutningen. Men John, værsgo. Jo tak. 2 korte ting. Så altså, der blev nævnt der med transporten og DSB og banerne og så videre, og forsinkelser ikke mindst. Og det er jo, tror jeg, noget vi alle sammen er trætte af. Hver gang jeg prøver at tage den debat op offentligt, så bliver jeg mødt af, at hele skinnenetværket er under renovering. Det skal elektrificeres og alle de her ting. Og derfor er det lidt svært, synes jeg, at give sådan et godt svar på, hvordan man skal opgradere det, fordi det allerede ligesom er i gang med noget videreudvikling. Så jeg er spændt på, hvordan det bliver for os alle sammen, når det på et eller andet tidspunkt er færdigt. Med hensyn til det der med videnscenteret, sådan som jeg forstod spørgsmålet formuleret, så var der tale om fagpersoner, der havde vurderet 2 forskellige personer til de samme, skal man sige, behov, men kommunerne havde så valgt at tildele forskellige, altså bemidle forskellige løsninger på de behov. Videnssamling er jo ikke i sig selv en dårlig ting, det er en god ting. Altså der findes jo videnscenter for alt muligt. Det, som jeg kommenterede på før, var, hvordan man så vælger at administrere den viden, man så har. Og der er det jo, at kommunerne de prioriterer på alle mulige skøre måder, og jeg synes, at hvis man tager det ud af hænderne på dem, så belønner man jo egentlig dem, der har valgt at prioritere dårligt. Fordi, hvis man tager min egen kommune som eksempel, der har man haft specialtilbud, der har råbt efter penge år efter år efter år, hvor kommunerne har valgt at prioritere stadioner, gratis busser, og jeg kunne blive ved. Altså i stedet for at give pengene til dem, der er værdigt trængende, netop de her løsninger. Så altså, jeg synes stadigvæk, at man bliver nødt til også at holde kommunerne ansvarlige på de beslutninger, de tager lokalt. Tak for det, og godt du også lige nåede med der, John. Jeg kunne godt tænke mig, at vi blev i beskæftigelsens tegn, og nu måske også bliver en lille smule mere konkrete. Fordi det er sådan, at med finansloven for 2026, så over natten, så nedlagde man det, der hedder erhvervsservice på Nota. Og Nota, for dem, der måske er lidt rustne i det, det er jo den biblioteksenhed, som sørger for, at bøger og andet materiale også kan læses af os, som er blinde eller svagsynede. Sådan helt kort. I gamle dage hed det Danmarks Blindebibliotek, så blev det til Nota og omfatter i dag mange forskellige grupper med læsehandicap, altså for eksempel også ordblinde. Men i forhold til blinde og svagsynede, der har vi jo i mange år, faktisk over 50 år, haft en service, der hedder erhvervsservice, som har betydet, at når man har et job, og nogen kommer og siger, nu vil vi gerne have, at du går på det her kursus, eller kunne du læse det her til om en uge til det her møde, eller noget, og det viser sig, at materialerne ikke i forvejen var tilgængelige. Det kan være, at det ligger i et eller andet utilgængeligt PDF-format, eller nogen kommer med den fysiske bog og siger, læs den. Så har Nota hjulpet. Den service, den forsvandt som en tyv i natten, vil jeg gerne sige, fordi vi havde ingen idé om, det skulle ske. Men da finansloven blev fremlagt, så kunne vi konstatere, at det blev lukket 1. januar 2026. Det var jo regeringen sammen med konservative, som tog den beslutning. Når vi kigger på tallene for beskæftigelse i det hele taget for blinde og svagsynede, så er det kun lige lidt over 30%, der har en eller anden tilknytning til arbejdsmarkedet. Det er ordinær beskæftigelse, det er flexjob, det er job på forskellige særlige ordninger, det er beskæftigelse ved siden af en førtidspension, så det er alt inklusiv. Og det er klart, når sådan noget her sker, så bliver vi i hvert fald ret bekymrede. Jeg kunne godt tænke mig at starte over ved dig, Lasse. Du er jo, dit parti har jo været med til at gøre det her. Hvad tænker du, vi skal stille op nu som blinde og svagsynede, når vi gerne vil blive på arbejdsmarkedet? Altså først og fremmest vil jeg sige, at jeg kan godt forstå, at man er frustreret over, at det her det er fjernet. Det er det for at være helt ærlig også for mig. Når jeg kigger på, hvad det kostede, den her erhvervsservice årligt, så må det korrigere mig, hvis jeg er forkert på den. Jeg mener, det var 2,5 millioner kroner. Det er ikke mange penge i et statsligt budget, når man tænker, at vi blandt andet bruger 0,7% af vores BNP til udviklingsbistand i andre lande. Så mener jeg, at man skal kunne finde det her.
Og i Venstre, der har vi jo også et ønske om, at flest muligt skal være i beskæftigelse. Om det så er i form af et heltidsarbejde, deltidsarbejde, fleksible løsninger og andet, så skal der selvfølgelig være mulighed for, at man kan opkvalificere sig ved at få det rette materiale. Og så kan man ikke blive spist af med, at man kan nøjes med en studieservice, fordi at når man har brug for en erhvervsservice, så er det jo fordi, det er jo stadiet over studieservice, som jeg ser det i hvert fald. Så for mig er det helt galt, og 2,5 millioner kroner i statsbudget, det skal bare findes igen. Så det kommer jeg i hvert fald til at kæmpe for, hvis jeg skulle være en af dem, der bliver valgt ind. Tak for det, Lasse. Og Maria, jeg kunne jo stille det samme spørgsmål til dig, fordi du kommer jo også fra et af de partier, som var med til at vedtage den her finanslov. Ja, men det vil jeg meget gerne kommentere på. Og jeg synes jo, det står i skærende kontrast til, at vi gerne vil have flere ud i beskæftigelse og fastholde dem i beskæftigelse. Så i mine øjne og ører, der lyder det også fuldstændig skørt, at så lille en udgift bliver fjernet. Hvis den har hjulpet så mange, som I siger, at den har, så skal den da selvfølgelig tilbage igen. Det giver jo ingen mening, at vi gør det sværere for folk at være i arbejde. At vi gør det sværere at passe sine opgaver. Vi skal da gøre det nemmere, vi skal gøre det lettere for alle at kunne indgå på arbejdsmarkedet. Så jeg er meget med Lasse lige her. Og Jens, du skal selvfølgelig også have mulighed for at kommentere på det her som en del af, hvad skal man sige, det forlig, der indgik finansloven. Værsgo. Tak for det. Jeg har det på samme måde. Det er svært at sige noget nyt. Jeg synes, det er skræmmende, når vi alle sammen står og siger, at vi gerne vil hjælpe så mange mennesker i arbejde som overhovedet muligt, at vi så fjerner en så billig løsning, som faktisk hjælper så mange mennesker. Det var noget, jeg er dybt imod. Jeg ved, det er noget konservativ ungdom, som jeg også kommer fra, var så dybt imod, at vi faktisk skrev til hovedkontoret og spurgte, hvad det handlede om. At vi virkelig var villige til at give slip på så meget, bare for at være med i et forlig om en finanslov. Det skræmmer mig virkelig, og det er virkelig noget, jeg vil kæmpe for, at vi får lavet om på igen. Det er en kæmpe stor fejl, som jeg har svært ved at tage seriøst, at vi kunne tillade os. Det er fint. Nej, jeg synes ikke, det er okay, at man valgte at fjerne den her løsning her overhovedet. Jeg står ikke inden for det, og er dybt uenig i, at vi gjorde det. Og hvad siger I andre? Altså, jeg tror, der er mange, der sidder og bliver relativt opløftet her ved nogle af de svar, der kommer. Det er jo dejligt, men er der andre, der gerne vil sige noget? Ina, du kan lægge for. Værsgo. Ja, jeg tænker lidt, at det kan være sådan lidt et tegn eller et symbol på noget af det, der sker nogle gange med, at vi siger, at det er endnu en udgift, ikke? At det her det er en udgift, og vi skal skære, vi skal spare, og handicapområdet har også været hårdt ramt af besparelser og nedskæringer. Og jeg synes jo grundlæggende, det er helt forkert. Jeg synes jo, at vi skal se det her som en investering, og sige, at det her det er en investering i vores fremtid, i de unge og de arbejdskyndige, der kan tage et arbejde. Så selvfølgelig skal vi se økonomien på en lidt anden måde, og sige, hvor kan vi investere vores økonomi, hvor det giver mening, og hvor det faktisk på lang sigt også løfter ud på arbejdsmarkedet, og giver trivsel, og giver rigtig mange af de vigtige ting. Så jeg synes, det er lidt et symptom på det, der sker, når vi snakker om støtte på handicapområdet. At det bare er udgifter, som vi kan skære væk over natten. Det er det ikke. Det er en investering i mennesker. Tak. Og Karina, værsgo. Jamen altså, hvis man ser det jo ofte, vi så det jo faktisk også med ledsageordningen, ikke? Og hvis man ved det i forvejen, så kan vi samtidig, altså så kunne vi måske have reddet den på reserven, fordi beløbet er jo så lille. Men når man ikke ved det, og sådan nogle ting sker over natten, så er det jo en kæmpe udfordring. Men jeg synes jo, det viser lidt i forhold til regeringens prioriteter og konservative prioriteter, at et så lille beløb, ja, det kan man jo undre sig over. Fordi det er et lille beløb i det store billede, når man forhandler en finanslov. John, du får også lige et ord med her, før vi går videre. Værsgo. Jo, tak. Jamen altså, hvis man skulle være lidt provokerende, så kan jeg jo godt prikke lidt til min sidemand og sige, at når man siger, at hjælpemidlerne skal være der fra dag 1, så er det jo lidt ironisk, at man så har været med i en regering, der har fjernet nogle af de her hjælpemidler. Liberal Alliance vil gerne være med til at investere, sådan at det her kan komme tilbage igen. Og ja, som du også lige nævner, så er det jo symptomatisk for en regering, der måske er lidt for travlt med at udskrive valgchecks og diskutere Arnepension, frem for at sørge for, at der er hjælpemidler til dem, som har behov for dem.
Tusind tak, og jeg tænker, at hvis nogen nu i salen har spørgsmål, der knytter sig til beskæftigelsesområdet, så vil vi gerne høre om det. Men vi bliver lige på beskæftigelsesområdet lidt endnu. Eller på Zoom for den sags skyld. Og det kan jeg se, det har Poul Kruse, som er med os på Zoom. Poul, du skal unmute dig, og så vil jeg opfordre jer til at stille jeres spørgsmål så kort og præcis som muligt, så vi kan høre fra vores panelister heroppe. Poul, værsgo. System A. Er du med os, Poul? Ellers så har vi Tobias i salen. Så starter du, Tobias. Tak. Jeg kan fortælle, at for 8 år siden gik jeg hen og blev stærkt svagtseende. Jeg har et retssyn på 5%. Men af mange ting, eller årsager, så valgte jeg egentlig at fortsætte den vej i forhold til beskæftigelse, som har været. Jeg har aldrig helt haft papir på at være pædagog, så jeg tog en uddannelse fra dag 1. Efter synshandicappet, der frekventerede jeg tilbuddet herude på Fuglsangcentret, og har været i nogle interessegrupper blandt andet og så videre, hvor jeg ligesom har skulle lære sådan, hvor i ligger mine behov i forhold til hjælpemidler. Og jeg skal jo gerne være klar, når jeg møder arbejdsgiver. Jeg skal vide, hvad jeg har af behov, og jeg skal vide, hvordan jeg skal betjene de her hjælpemidler. Så faktisk fra dag 1, der har jeg vidst sådan en startpakke på en 7-8 produkter. De her, de skal være klar fra dag 1. Og i studietiden var det svært at få hjælpemidler. De kom, og nu her, så har jeg efter 2 års venten, efter at skulle søge job, selvom måske har været egentlig topkvalificeret hver gang, så har jeg fået job nu her, på noget løntilskud til at starte med. Det er for mig egentlig fint nok. Jeg skal kunne vise chefen, at jeg kan mit arbejde. Men det her med hjælpemidler, det er ikke bare standard til, når jeg møder ind på date. Det er ting, som der skal implementeres. Det tager lang tid. Der er noget, der hedder GDPR-forordningen. Der er flere systemer i egen hjemkommune og arbejdsgiverens kommune, som skal snakke sammen. Hvor jeg tænker, at en eller anden form for carte blanche, hvor man som borger, du har de her udfordringer, du ved, du skal bruge det her i dit arbejde. Det skal du selvfølgelig have fra dag 1, frem for at man står en måned efter, og ikke har et eneste hjælpemiddel nu. Hvad tænker I om det? Spændende spørgsmål, Tobias. Skal man have mulighed for at sådan set få bevilget sine hjælpemidler på forhånd, i forventning om, at man får et job? Det vil John gerne starte med at sige noget om fra Liberal Alliance. Værsgo, John. Jeg synes jo som udgangspunkt, at det skal være så hurtigt og ubureaukratisk at få fat på de hjælpemidler, man har brug for. Og jeg synes, det bringer mig lidt tilbage til det med de der blindestokker, jeg snakker om til at starte med, at vi ønsker jo egentlig også på en eller anden måde, at når først man har fået vurderet sin synsevne, og systemet så at sige ved, at man har det handicap, man nu har, så kan en del af det godt køre på sådan en tro og love metode, hvor at du skriver under på, jamen jeg har de her udfordringer, og så må det baseres på det. Så positivt på den. Og Astrid vil også gerne kommentere på det fra Alternativet. Værsgo, Astrid. Ja, men jeg synes jo også, det skal jo være bevilget på forhånd nærmest, altså at man ikke skal stå, når man skal søge arbejde, og så have det bevilget først der. Og vores sagsbehandlingstider, de skal jo også meget, meget ned, fordi også inden for handicapområdet med bevillinger og hele sagsforløbet, det er jo alt for langsomt. Så derfor så er det jo vigtigt, at man har en forhåndsgodkendelse, og den ikke udløber, så man lige pludselig ikke kan bruge det mere. Og Maria fra Socialdemokratiet, værsgo. Tak.
Jamen, og jeg kan helt klart forstå problematikken. Jeg sidder i det til dagligt, og må bare konstatere, at det tager alt for lang tid at få tingene igennem den enkelte kommune. Så jeg synes, det er en god idé det her med, at vi får kortlagt fra start, hvilke hjælpemidler kunne være gavnlige at have styr på fra en opstart. Man må sige, at det de gør lige nu, det er at gå ind og vurdere, når man er startet i arbejde, og så tage den derefter. Men det er jo, altså, så er det godt nok svært at vise en arbejdsgiver, at man kan fra dag 1, hvis man skal gå og vente på, at hjælpemidlerne kommer senere. Så vi skal da gøre det langt bedre, vi skal gøre det hurtigere. Og jeg synes da kun, det er værdigt, at vi ser folk, og vi anerkender de hjælpemidler, de har behov for, og at vi så leverer på dem fra start. Og Karina, værsgo, du får også mulighed, og så har jeg Ina og Lasse, og så tager vi næste spørgsmål. Noget, jeg var arbejdet meget for i sin tid, det var ALS startpakker, og jeg tænker, man også på det her område kunne lave startpakker, så man har et vist beløb i forhold til hjælpemidler, det man har behov for. I dag med tro- og loverklæringen, så er det jo sådan, at det skal man jo altså anvende. Kommunerne skal anvende tro- og loverklæring, når det er ved genbevilling af hjælpemidler, hvis ens funktionsevne er uændret. Udfordringen er jo så, at det ofte måske ikke sker i virkeligheden. Men jeg tænker, at din udfordring, det er jo lidt noget andet. Det handler om nye hjælpemidler i forhold til det arbejde og det, du skal bruge. Og der må man jo finde nogle gode løsninger på, hvordan det hurtigt skal gå, så man ikke skal vente flere måneder, fordi så kan det også være, at ens arbejdsgiver måske trækker lidt i land i forhold til tiden. Så det er i hvert fald vigtigt, at man kunne have det på plads inden. Ja, Ina fra SF. Ja, i SF der har vi snakket om det her med, om bevillingskompetencen skal tilbage til sagsbehandlerne, så alting ikke behøver at komme ud forbi et visiteringsudvalg eller et visiteringsteam. Så det kunne være en mulighed, det er ikke nødvendigvis konkret i din tilfælde, men det her med, at hvordan kan vi egentlig reducere tiden? Hvorfor skal det tage så lang tid? Det lyder rigtig spændende, Ina. Lasse? Yes, jamen altså sagsbehandlingstid er jo altafgørende, og det skal jo ikke være sådan, når man har taget en uddannelse og sagt, at jeg vil gerne stå til rådighed for arbejdsmarkedet, så skal man vente på at kunne få bevilget noget på bagkant. Så selvfølgelig skal der kigges på en løsning, hvor man ligesom kan få bevilget noget på forhånd, et forhåndstilsagn, eller hvad skal vi kalde det? Der er mange forskellige løsninger i det formentlig. Men så tror jeg også på, at der skal være en selvbestemmelse, når man skal have hjælpemidler, fordi det kan godt være, at der er et hjælpemiddel, som du tænker vil være gavnligt for dig, men som ikke vil være gavnligt for en anden. Så det skal også være sådan, at man måske har et rådighedsbeløb, som man kunne arbejde indenfor, for at vælge de hjælpemidler, som vil være til gavn for en selv, så det ikke er en standardpakke, fordi vi kan ikke proppe alle i samme bås. Så jeg tror også meget på den der frihed i forhold til at kunne være med til at vælge sine egne hjælpemidler. Og det er jo faktisk også noget af det, der står noget om i den nye beskæftigelsesreform. Altså det her med, at der skal meget mere fokus på den individuelles behov i vurderingen i beskæftigelsessager. Og lige præcis den del er jo noget, som måske kan resonere med noget af det, du siger her, Lasse. Vi når lige et enkelt spørgsmål mere omkring beskæftigelse. Stein Erik? Tak. Jeg hedder Stein Erik. Jeg er også en af de erhvervsaktive. Jeg tror, jeg er 3 eller 4 gange ligget og rodet rundt på togskinnerne i forbindelse med arbejde. Men det var ikke det. Jeg arbejder selv med det, som vi kalder for digital tilgængelighed og digital inklusion, som handler om at lave digitale løsninger, som virker for alle. Der er rigtig, rigtig mange godt kvalificerede synshandicappede derude, som kunne være en del af den arbejdskraft, vi mangler. Men de systemer, som vi møder på arbejdspladserne, kan vi ikke bruge. Det kan være, at når du sætter tekststørrelsen op til 200%, som du har brug for kunne læse det, så stikker ting fuldstændig ud af skærmen. Det kan være, at din skærmlæser kan slet ikke læse de PDF-dokumenter, som systemet, eller det sagsbehandlingssystem laver osv. Det er jo meget positivt at høre, at de alle sammen er enige om, at det er uretfærdigt det hele. Hvad skal man sige? Men jeg vil gerne høre, hvor langt de tør at gå, for at sikre, at vi får nogle synshandicappede i beskæftigelse. Vil I for eksempel tør at stille krav til, at systemer, som indkøbes for eksempel af større virksomheder, skal have et vist niveau af tilgængelighed?
Nogle gange er det godt at lave gruppetesten og skifte synshandicap ud med læger, advokater, direktører eller kræftramte. Og hvis man stadigvæk synes, det er en god idé at sige, direktører i Danmark har ikke adgang til at opkvalificere sig, fordi de kan ikke læse litteratur, så er det okay med mig. Men hvad tænker I om at stille krav til systemer på arbejdspladser? Tak for det, Stein Erik. Og her en opfordring til, at man prøver nogle gange at skifte blinde og svagsynet ud med andre kategorier og lige smager på, hvordan lyder det. Er det okay, at man risikerer at falde ud på togsporene? For eksempel, er det okay, at man ikke har adgang til dele af de systemer, man skal bruge på computeren, hvis man er direktør eller advokat eller rengøringsassistent eller bibliotekar eller noget helt andet? Så spændende spørgsmål. Er der nogen, der tør lægge for her? Det vil Karina gerne, så værsgo. Ved du hvad? Morten kommer først. Det er en god idé. Tak. Jeg kunne godt lide din hvad skal man sige, sammenligning mellem at udskifte blinde med en direktør for eksempel. Og det fik mig til at tænke på, det er faktisk noget af det, jeg oplever det lidt, når jeg er stadigvæk aktiv forsker. Når jeg er på SDU, så har jeg adgang til nogle forskningsdatabaser, men ikke alle. Når jeg så er på Sygehus Sønderjylland, så har jeg adgang til nogle andre, men ikke dem, jeg havde på SDU. Så jeg kan godt følge dig i, at det er hammerfrustrerende, at der ligger en viden derude, som jeg har brug for, og som jeg skal tilegne mig for at kunne komme videre i mit projekt, men jeg kan ikke få den. Og så er min løsning jo så, at jeg skal have fat i en bibliotekar, som så kan hente det et tredje sted fra. Så jeg er meget for at gå langt af den vej, fordi det er jo sådan et næsten smålig problemstilling, jeg står i. Men jeg kan godt følge din anekdote i det, og det er jo, når jeg så står i den, så kan jeg godt se, at det er et gigantisk problem for jer at stå i. Og derfor så vil jeg faktisk gå rigtig langt for, at vi får de hjælpemidler ind, der skal være, og at vi skal have folk i beskæftigelse på så højt et niveau, som man overhovedet kan. Tak. Tusind tak, Morten. Astrid, hvad tænker du? Jeg tænker, at vi har en digitaliseringsstyrelse, og den skal da på banen, fordi vores samfund er jo blevet mere og mere digitalt. Så selvfølgelig skal alle have adgang til det digitale. Så det tænker jeg er rigtig, rigtig vigtigt. Og Maria? Ja, jamen helt enig, og jeg synes noget af det, du siger med det her med, at vi sætter krav til de indkøb, der bliver lavet, at der er computer, som kan bruges også af folk med synshandicap. Det synes jeg, der er en oplagt mulighed at kigge på, at man tænker andre behov end lige dem, man køber ind efter i dag. Så det synes jeg, der er en super spændende idé. Altså vi skal have digitale løsninger tilgængelige også på offentlige arbejdspladser. Det er jo så sværere, hvis det er private virksomheder, der laver indkøb, men så må vi jo stille de computere til rådighed, som der er brug for at kunne indgå på arbejdspladsen. Selvfølgelig skal man have de hjælpemidler, man har brug for. Tak, Maria. Og John, værsgo. Jo tak, Maria kommer lidt i forkøbet, fordi det slog mig, om du mente alle arbejdspladser eller de offentlige, fordi man kan sige, at det ville være nemt for os at stille krav til de offentlige. Det bliver straks lidt mere komplekst, hvis man skal ud i alle de private virksomheder også fordi nogle af de ting, de arbejder med, måske er nogle programmer, som kræver en del mere for at omstille, men altså, jeg er da med på, at man burde lave det ved det offentlige i hvert fald. Mange tak for det, og jo spændende også at lige få en fornemmelse af, hvor I er henne, og spændende at lytte til også den der distinktion mellem det private og det offentlige. Og hvis man skulle være gå en lille smule videre, betyder det så, at vi som blinde og svagsynede simpelthen skal uddanne os efter det offentlige fremadrettet? At det kunne jo godt lyde en lille smule sådan. Det kan I lige tykke på. Hvis jeg må fortsætte, så vil jeg bare sige, at når jeg er lidt mere forsigtig, så er det også fordi, jeg har ingen idé om, hvad det vil koste. Og alting vil jo i sidste ende politisk også kræve nogle budgetoverslag. Det er fair nok. Godt.
Prøv at høre, vi går videre til noget af det, som vi jo har arbejdet rigtig meget med i Dansk Blindesamfund de sidste år. Faktisk siden 2018, cirka deromkring. Og det er jo det her med ledsageordning. Og vi kan jo ikke, altså vi kan jo ikke invitere jer uden også at snakke lidt om den ledsageordning, selvom vi jo har snakket efterhånden med rigtig mange, også af jeres kolleger, om lige præcis ledsagelse. Og forhistorien er jo, at man i 2019 valgte at afsætte 80 millioner kroner på finansloven til at lave et forsøg med ledsagelse til ældre, blinde og svagsynede over 67 år. Og baggrunden for den her ordning er, at servicelovens bestemmelser om ledsagelse siger, hvis man får sit handicap, inden man fylder 67 år og bliver tilkendt ledsagelse, så har man ret til 15 timers ledsagelse om måneden. Og det gælder så altså i princippet resten af livet, så også når man bliver ældre borger. Hvis man får for eksempel et synshandicap, og man er over 67 år, så er det principielt set bare ærgerligt. Der findes ingen ordninger, eller ingen lovgivning i hvert fald, som siger, at man har mulighed for ledsagelse. Og vi ved jo, at dem, der mister synet sent i livet, de skal genlære sig alt i forhold til mobilitet. Og det er en rigtig, rigtig svær ting at skal til at lære, når man er blevet et ældre menneske. Og derfor så er der rigtig mange, der også er meget bekymrede for at bevæge sig uden for eget hjem. Så i 2019 blev der afsat de her midler, og vi har siden da jo, eller siden 2021, for så kom der lige efter det en coronapandemi og lukkede hele samfundet, og dermed også ledsagelsen. Så der gik lige lidt tid, før vi kom i gang, men vi har jo så siden 2021 haft mulighed for i regi af Dansk Blindesamfund at tilbyde ældre mennesker, der får et synshandicap efter 67 år, mulighed for ledsagelse 7 timer om måneden. Det vil sige lidt under halvdelen af det, man kan få via serviceloven. Den ordning, den stod til at udløbe per 31. i 12. i 2025. Og det var jo ikke engang i 11. time, det var jo stort set i 12. time, efter at finansloven var på plads, og SSA-reserven var udmøntet, og kom man alligevel på, godt hjulpet på vej af et ret massivt pres, vil jeg sige, fra forskellige politiske partier, at det var nok bedst at fortsætte den ordning. Og det fandt man midler til, og det er vi jo rigtig glade for. Og skulle også hilse fra de 1000 brugere, der bruger ordningen, og sige, at de er meget glade for, at de også i 2026 har ledsagelse. De første henvendelser er dog kommet fra brugere, som siger, hvad så i 2027? Og også fra nogle meget, meget ængstlige brugere. Vi havde jo rigtig mange grædende mennesker i røret. Jeg ved også, der er nogen til stede her i lokalet, som har siddet lige præcis og talt med de borgere, som hver dag i en længere periode ringede ind og sagde, hvordan skal jeg leve mit liv? Hvordan skal jeg få ordnet min hverdag, hvis jeg mister min ledsagelse? Så det der jo er det store spørgsmål, det er, hvad I tænker om det. Og jeg kunne egentlig godt tænke mig at høre, der har jo været rigtig mange partier ude og egentlig været glade for, at de penge blev fundet til ledsageordningen. Og jeg ved også, at I Danmarksdemokraterne jo sådan set lige inden valget blev udskrevet noget og fremsætte et forslag om at permanentgøre ledsageordningen. Så jeg ved ikke, om du vil starte med at sige noget om det, Karina, og ellers så er jeg jo nysgerrig på at høre, hvad gør vi nu, hvor vi står her i 2026, og vi ved, at ordningen løber så ud 31.12., hvis ikke der sker noget. Ja, hvad gør vi nu? Ledsagerordningen er jo kommet i stand faktisk i samarbejde med jer også, jeres tidligere formand, Thorkild Olesen, som også, kan man sige, arbejder meget ihærdigt på at banke på dørene inde på mit kontor. Og det lykkedes så med den forsøgsordning. Så det er jo også sådan lidt mit jeg føler også sådan, det er mit barn på en eller anden måde. Sådan det er sådan en, der skal fortsætte. Vi prøvede at kæmpe for det i reserven. Det lykkedes ikke, fordi at der var en, der syntes, at det var et stort beløb ud af reserven.
Og vi var jo ikke inviteret til de der rigtige finanslovsforhandlinger. Men vi pressede jo virkelig, virkelig, virkelig på. Og det tror jeg, at alle dem, der pressede på, ja, og andre partier, jeg tror også SF var med der, det hjalp jo så, at der var nogen, der i hvert fald fandt pengene i 13. time. Ja, men vi ønsker at gøre den permanent, og vi har fremsat den, og jeg tænker jo helt sikkert, at altså, den skal selvfølgelig genfremsættes. De forslag, vi har fremsat, genfremsætter vi igen. Vi finansierer det selv over vores finanslovsforslag til 2027. Det er den ene ting, vi har fremsat. Den anden ting, vi har fremsat, det er i forhold til BPA-ordningen og sundhedsydelser, som jeg håber også, fordi det er også noget af en kæmpe udfordring. I hvert fald noget, Muskelsvindfonden har arbejdet meget på, ligesom fordi der er kæmpe udfordring med, og så kommer der en for kommunen, frem for at hjælperen kan sætte sondemaden op, eller lave nogle lettere sundhedsydelser. Så det er i hvert fald noget, jeg kommer til, hvis jeg bliver genvalgt, selvfølgelig. Jeg kan jo ikke love noget på andre vegne, så er det i hvert fald noget, vi gerne vil genfremsætte. Må jeg spørge dig, Karina, skal det være 7 timer eller 15 timer, som dem, der er under 67? Hvad tænker du om det? Altså, jeg tænker, at det, der er finansieret nu, er 7, ikke? Jo. I forhold til det regnestykke, vi har fået, og i forhold til de penge. Altså, det vil jo altid være godt, og at man kunne give mere. Men det er jo også sådan med en finanslov, når vi er faktisk et af de partier, der laver et finanslovsforslag og finansierer tingene, så skal man også finde pengene i det store billede. Så, men altså, det kan jo også være, at I har nogle gode forslag til det, og så tager jeg jo altid gerne imod gode forslag. Og det lykkes jo samtidig med de gode forslag, at de også bliver til virkelighed. Det er det. John, værsgo. Du har også bedt om ordet her. Jamen bare helt kort for at sige, at Liberal Alliance er positivt stillet over for ordningen, og vil gerne være med til at forlænge den som foreslået der. Så kort kan det siges. Det var meget kort. Morten, værsgo. Jo, tak. Jamen, jeg vil også gerne gøre det til 15 timer. Og så kan det godt være, at man i forhandlingen skal længere ned, men man kan godt starte med 15. Og som jeg sagde tidligere, så synes jeg, at selvom at Moderaterne er en del af den nuværende regering, og en del af det var at fjerne afgiften på sukker, jeg synes simpelthen, det er så tåbeligt at bruge 2 milliarder på det. Så de 2 milliarder kunne vi bruge på rigtig meget andet. Og der kunne vi jo blandt andet smide sådan en lille pulje penge over i det her i forhold til de 2 milliarder. Der synes jeg, vi skal starte. Tak. Nej, det vil jeg sige. Altså, det er jo relativt små beløb, dem her, i forhold til 2 milliarder. De er bestemt ikke brugt endnu. Ja. Altså, sagsoplysende kan jeg sige, at det, der er bevilget nu, det er 30 millioner om året, og vi ved, det vil koste at have 15 timer om måneden. Det er cirka 45 millioner, fordi alle makser jo ikke ud på alle timer, alle måneder. Så har jeg Ina med, som også gerne vil sige noget. Værsgo, Ina. Ja, jeg vil lige sige tak til Karina, fordi det er rigtig SF og vores ordfører, Charlotte, hun bakkede op og kæmpede hårdt for det her område, og det gør hun fortsat. Det er super vigtigt. Vi stod der selvfølgelig op om, at det skal være permanent. Og hvis jeg skal være sådan helt ærlig, ikke? Så da jeg lige læste det her, ikke? Så læste jeg det som 15 timer om ugen. Jeg har slet ikke i min vildeste fantasi forholdt mig til, at det var om måneden. Jeg tænkte, hvordan kan man overhovedet næsten nå alt det, man skal nå? Fordi man skal også have et aktivt liv. Man skal også i virkeligheden kunne komme ud til en koncert, kunne komme ud til forskellige andre ting, der ikke kun er det absolut mindste, som man ligesom er nødt til at få opnået. Så det er fint, at du siger, at det ikke bliver makset ud altid. Den er jeg lidt interesseret på at få uddybet, fordi er det nok med de 15 timer, eller de 7 timer, som det er nu? Og det kan vi sige, at det er det ikke, for vi havde jo heldigvis også mulighed for at bruge et år på at afprøve, hvordan det ville se ud med 15 timer. Og det vi ved, det er, at man cirka bruger lige så mange timer, når man er over 67, som man gør i en kommunal ordning, når man er under 67. Så det er cirka det samme. Og jeg vil sige, altså nød lærer nøgen kvinde og spinde. Jeg er helt 100% sikker på, at du finder meget få medlemmer af Dansk Blindesamfund, der synes, at 15 timer om måneden er fuldstændig tilstrækkeligt. Det har jeg svært ved at forestille mig, ret mange tænker. Og det var præcis det, jeg også tænkte. Ja.
Astrid, du får muligheden her. Ja, og jeg er fra Alternativet. Bare så folk de lige husker at stemme på os. Ja, men jeg synes jo ikke, vi skal lave aldersdiskrimination, så jeg synes jo, at det skulle være en del af den samme ordning, så man ikke skal have andre ordninger, når man er over 67, når man får det. Det synes jeg virker meget, meget mærkeligt. Så selvfølgelig skal de faktisk med i den anden ordning, sådan som jeg ser det. Tak, Astrid. Tak, Maria fra Socialdemokratiet. Det er godt at blive mindet om det. Ja, og for mig der handler ledsagerordningen om sådan grundlæggende om frihed og lige muligheder i hverdagen. Jeg kan ikke se, at fordi at man har et synshandicap, at man ikke skal have lov til at komme ud og handle og til ud og besøge familie og så videre. Så selvfølgelig så skal vi da sikre, at der er en ledsagerordning. Og det jeg ser ind i, det er, at det bliver nødt til at være sådan en permanent ordning, som man kan regne med. Det kan jo ikke passe, at vi skal gå og se, hvad der sker på finansloven fra år til år. Altså jeg synes, vi skal lave det fast og permanent, sådan, så vi sikrer, at man som synshandicappet ved, at det kan jeg regne med, det er her også de næste mange år. Er du trykket ind, Jeg Marie? prøver her. Ja, Sådan ja. der. Virker det bedre? Det er jo godt. Yes. Ja, og jeg har også kigget med stor forundring på, hvorfor det skulle være så svært, og hvorfor det skulle være i aller sidste øjeblik. Jeg er socialdemokrat, fordi jeg kæmper for fællesskabet og værdighed, og at vi løfter dem, som har det sværest. Så i min optik, så burde det jo være sådan en kerne socialdemokratisk opgave. Og det er i hvert fald noget, jeg vil arbejde videre med, hvis jeg kommer ind. Ja, tusind tak alle sammen for tilbagemeldingerne, og altså jeg vil sige, vi arbejder jo videre med den sag, og håber jo også, at vi skal tale meget mere videre med det brede politiske landskab om det her i de kommende måneder, når vi lige har fået fundet ud af, hvem det er, vi skal tale med. Nu kunne jeg godt tænke mig, at vi åbnede for muligheden for, at man kunne stille nogle spørgsmål til jer, og jeg vil gerne bede om at stille jer spørgsmål hurtigt, sådan at vi kan nå at høre fra panelet. Men hvis nogen sidder og brænder inde med spørgsmål, inden vi runder af om ikke så lang tid, så er muligheden der nu. Og nu skal vi lige have lavet en talerliste. Og ellers så kan I være helt rolige. Jeg har masser af flere spørgsmål. Men det kunne være fint også at høre fra jer. Har vi mon fået Poul Kruse med på Zoom? Poul, du er stadigvæk muted. Ellers så Henrik Jensen. Henrik. Tak for det. Ja, nu har vi jo her haft landsmøde i weekenden, hvor vi har drøftet digital tilgængelighed. Det er ikke nogen hemmelighed, at digital tilgængelighed er et stor mangel på mange hjemmesider blandt andet, og især også på offentlige. Det gælder både stat og kommune. For et stykke tid siden var jeg inde og se på de der tilgængelighedserklæringer, der laves. Mange af dem er helt fra 2021. Jeg tror, en del af dem burde kigges efter igen, for det er i hvert fald ikke blevet bedre i mange af hjemmesiderne siden. Det gælder jo også Digitaliseringsstyrelsens egen, der er også plads til forbedringer. Hvad vil man gøre for at gøre det mere tilgængeligt? Vi bliver mere og mere afhængige af digitaliseringen i verden. Tak. Mange tak skal du have, Henrik. Og nu havde vi jo et tilgængelighedsspørgsmål, der knyttede sig til beskæftigelse før. Og det Henrik jo så siger, det er, der er jo også hele det digitale liv, vi alle sammen forventes at leve udenom. Altså hvis vi skal søge boligsikring, eller flytter, eller skal have et nyt pas, eller der er mange ting. Hvordan kan vi gøre det bedre, så vi også kan være med som blinde og svagsynet?
Lasse, du får lov at starte. Det er klart, det skal vi blive ved med at presse på for. Jeg har oplevet nogle steder, hvor man som kommune har den holdning, at det kan godt være, at man skal gøre dokumentet tilgængeligt, også for mennesker med synshandicap. Men erfaringen er, at man lægger det bare ud, og så håber man, det går. Og at det kan vi selvfølgelig ikke være tjent med. Det er ikke værdigt, og selvfølgelig skal alle have ret til at få tilgang til den samme information. Så vi bliver nødt til at kigge på, om lovgivningen er den tilstrækkelig, og rammer den bredt nok i forhold til, at vi bliver mere digitale i dag, end vi har været tidligere, også i fremtiden. Ja, Astrid. Jeg tænker også, at man skal jo måske også have nogle blinde med ind og teste nogle af de systemer der, så man faktisk får testet dem ordentligt. Fordi man kan jo ikke, man kan bedre se udfordringerne, hvis man selv er synshandicappet eller blind. Så det er jo også vigtigt, at det faktisk er den rigtige målgruppe, der tester systemerne. Ja, og jeg kan jo sige, at der er jo allerede i dag veludviklede standarder, altså og hjælp at få, hvis man gerne vil udvikle hjemmesider, så alle kan bruge dem. John, du vil gerne på listen. Værsgo. For det første er det jo for dårligt, at de her sider ikke er blevet opdateret som lovet. Undskyld, er det bedre nu? Ja. For det første er det for dårligt, at de der hjemmesider ikke er blevet opdateret som lovet. Det synes jeg bare, man skal se få bragt i orden. Men hvis jeg må gå lidt ud over det, så det handler ikke så meget om at love penge nu, men mere sådan en slags vision for verden, hvis man kan sige det sådan. Altså, vi er nogle unge politikere i hvert fald, der har meget store forventninger til den her AI-revolution, der er på vej. Og jeg kunne rigtig godt tænke mig nogle projekter i fremtiden, som kommer til at handle om også, hvordan man kan implementere det. Ikke kun i sundhedsvæsenet, hvor man er i gang med det nu, men også gerne for eksempel, når det kommer til sådan nogle tilgængelighedsting her. Det kan godt lyde lidt flyvsk, men jeg har ret store forventninger til det, og jeg tror også, at med tiden, der vil det være ganske rentabelt også at gøre de her ting. Så det er noget af det, jeg godt kunne tænke mig at arbejde mere med personligt. Jeg står og tænker på, hvornår man er ung så. I medicinsk henseende under 65. Ja, der er meget, vi får afklaret her i aften. Det er dejligt. Vi har nok et spørgsmål, og det er Jonas, som er her i salen. Det er ikke så meget et spørgsmål, men mere et løsningsforslag til det her med det kommunale selvstyre og de midler, der skal til. Nu ved jeg ikke, hvordan det er i kommunalloven i forhold til de midler, der de har rådighed over. Men kunne man forsøge at sætte grænsen op for, hvor lidt de må bruge i procent selvfølgelig? Ja, kan vi ændre noget i de grænser for, hvad man egentlig må bruge? Det er et godt spørgsmål. Jonas, kunne du sige noget mere om, nu kan jeg smuglytter lige med heroppe, inden for hvilket råderum du mener? Kunne du uddybe det? Ja, nu kender jeg ikke så meget til kommunallov og så videre, men jeg ved da i hvert fald, at de har jo et vist råderum, men jeg ved ikke, hvor den her del af budgettet, de kan trække de her penge fra. Men kunne det være en idé at ændre de midler? Jeg ved præcis ikke, hvor det er. Det kunne være i Veste. Jeg ved godt, det ikke er kommunalpolitikere i jer, nødvendigvis. Men ja. Så lad mig tillade mig at omformulere en lille bitte smule. Skal vi investere flere penge i handicapområdet? Eller kan vi nøjes med det, vi har nu, og omlægge det, eller gøre noget med det? Jens fra De Konservative, hvad tænker du om det? Tak for det. Jeg ser selv gerne, at vi får investeret væsentligt flere penge i handicapområdet. Det er et af de krav, vi har. Vi er nødt til at hjælpe de mennesker, der faktisk har behov for hjælp. Nu snakker vi for eksempel 45 millioner for ledsageordningen. Selvfølgelig så skal de penge findes hurtigst muligt og faktisk blive implementeret. Så ja, vi er nødt til at lægge flere penge i handicapområdet. Det var klar tale fra Konservative. John, du får muligheden nu. Jeg var jo lidt inde på det i forhold til kommunale, altså hvordan kommunerne bruger deres midler. Men sådan helt generelt, altså mit menneskesyn er jo det, at folk, der har et værdigt behov, det er dem, vi skal investere i som samfund, og så skal også andre fra middelklassen og så videre nok klare os selv.
Så som udgangspunkt, ja, altså vi skal dække behovet på handicapområdet, det er vi nødt til. Karina? Ja, jeg spurgte lidt, fordi jeg var lidt nysgerrig, om det var budgetlov, eller om det var kommunernes økonomi, og fordi der er jo lidt forskellige, nu er jeg heller ikke ekspert på kommunerne, og det er der nok nogen, der siger, at jeg heller ikke er i Folketinget, men altså, det er jo i forhold til, at det er jo KL og regeringen, der forhandler økonomiaftalen, og det er jo også der, tænker jeg tit, at det skal løftes i forhold til, hvor meget man har brug for. Vi oplever i hvert fald, det gør jeg, oplever ofte, man kan bare se med BPA-ordningen, det er bare et eksempel, der ved jeg jo, at ordningen er finansieret over bloktilskuddet. Men vi kan samtidig se nu, at der bliver skåret drastisk ned på den, og færre og færre får den. Og så siger kommunen, at vi skal have flere penge. Og samtidig så mangler jeg sådan lidt der follow the money. Altså, hvad er det også, pengene bliver brugt til? Altså, i forhold til, når man kan lave noget væk med administrativ byråkrati og bøvl, for eksempel med tro- og loverklæringer, bruge den frem for, at man sidder og bruger masser af timer på de her klagesager. Så samtidig handler det også lidt om at finde ud af, hvad er det egentlig, man får for pengene? Hvad er der kvalitetssikring? Og det synes jeg, der er kæmpe udfordring med på socialområdet. Og når vi sidder i reserven, det er som regel der, jeg sidder med, så har vi gode intentioner og få sat penge af til nogle rigtig gode ting. Der bliver, synes jeg, bare sendt fuldt op på, hvad kom der så ud af det i den sidste ende. Ja, det synes jeg i hvert fald er en kæmpe udfordring. Så ja, det kan sagtens være, at der skal flere penge til. Det siger kommunerne i hvert fald. Men samtidig har jeg også svært ved at se, altså samtidig tænker jeg, at pengene bliver brugt lidt forkert, når vi ser, at nogen bruger kæmpe dyre enkelt tilbud til en, måske på 200.000 eller et eller andet. Altså. Så ja, men der skal jo selvfølgelig, det skal jo selvfølgelig være det, der er brug for. Jeg har bare svært ved at finde ud af, hvad er det eksakte beløb. Ja, tak for det. Lasse, hvad tænker du, skal der investeres mere i handicapområdet? Ja, jeg vil starte lidt anderledes, og altså det kan hurtigt blive sådan en gavebud, hvor vi står og lover en masse, at der skal være penge til det ene og til det andet. Vi ved selvfølgelig, at det er ikke sådan, det fungerer, men det jeg så vil sige, det er, jeg tror, uden at lave beregningen, det er, at hvis man investerer i handicapområdet generelt, og nu tænker jeg ikke kun på jer, som er en del af Dansk Blindesamfund, men handicapområdet generelt, så skal man mere se det som en investering end et forbrug, et større forbrug, fordi det giver nogle resultater i den anden ende, som faktisk, fordi så får vi sørget for, at alle med et handicap lige pludselig kan blive en ressource og bidrage positivt til samfundet i stedet for. Så altså, jeg synes, det er jo meget nærliggende igen, få lavet beregningerne på, hvad betyder det, hvis vi bruger ekstra antal millioner kroner ekstra på handicapområdet, hvilket potentielt afkast ligger der i det. Fordi altså, jeg har også, ligesom John også kommer ind på, eller var inde på, det er, at dem, der har brug for hjælp, skal have hjælp, for at vi ligesom kan løfte hinanden. Og det gør vi ved at hjælpe dem, der har brug for hjælp, fordi at middelklassen og overklassen skal nok klare sig. Og det er også det at være liberal, det er, at man hjælper dem, som har mest brug for hjælp. Og jeg får lyst til at sige her, at noget af det, der måske også i hvert fald kan være en udfordring, det er, at den investering, man måske gør, lad os sige på socialområdet, det kan godt være, at der, hvor man så kan se, at det nytter noget, det er på beskæftigelsesområdet. Og det er jo i hvert fald noget af det, vi nogle gange altså oplever, at siloerne er så vandtætte, at hvad skal man sige, hvis man ikke kan se gevinsten i sit eget område, så er det sværere at få ting igennem. Så det er bare en opfordring til også lige at se på, hvordan det er, man egentlig måler på, om der er en gevinst. For det er ikke sikkert, det er socialområdet, der ser det. Astrid, hvad tænker du om det her med at investere mere i handicapområdet? Jamen, jeg tænker helt klart, at vi også skal investere mere i handicapområdet. Og jeg kan også godt se det, du siger, fordi det har jeg også selv oplevet, at det, man ikke investerer på handicappet i skolerne, det gør jo, at de måske til sidst ender med at skal have en førtidspension. Så det bliver rigtig dyrt, hvis man ikke investerer. Men der er jo også et eller andet med serviceloftet, som du også siger, der er jo en eller anden grænse for, hvor meget kommunerne må bruge, selvom de har pengene. Og det synes jeg jo også, man sådan systemisk skal kigge på, er det nu også fornuftigt, eller skal grænsen være højere op, som jeg mener, den skal være. Så ja, det var det.
Og Ina, hvad tænker I i SF om det her? Ja, altså jeg tænker, at beskæftigelsen er et godt sted at lave nogle målinger på. Altså vi har, hvad var det du sagde, 30%, der faktisk er i beskæftigelse eller tilknyttet til arbejdsmarkedet. Det er meget, meget lavt, og jeg synes, at hvis vi skal lave målinger, og det er jo det du siger, nu deler de sig ind i forskellige, om det er på det sociale område eller på beskæftigelse. Jeg synes faktisk, vi skal fokusere på vores beskæftigelse og se, om vi ikke kan få de tal op. Mange tak skal I have for de klare svar, trods alt, i forhold til så stort et spørgsmål, som skal vi investere mere i handicapområdet. Vi skal til at runde af for i aften, og I skal have mulighed for at knytte en afsluttende bemærkning, hvis I har lyst til det. Og jeg ved ikke, om vi simpelthen bare skal tage hele raden rundt. Vi kunne starte med dig, Lasse. Yes. Jamen, først og fremmest så vil jeg sige tak, specielt for god styring. Først og fremmest af debatten, men også jeres spørgsmål. Det er sjovt med sådan nogle debatter her, fordi at jeg bliver altid klogere, og det er jo egentlig ikke så dumt. Så er spørgsmålet bare, hvilket udgangspunkt jeg startede fra. Det skulle også gerne have været nogenlunde højt, men det skal jeg ikke kunne sige. Men tusind tak for spørgsmålene, og det gør nemlig også, at man får noget indsigt i nogle af de områder, som jo faktisk desværre ikke er så belyste, men som er virkelig vigtige. Jeg har det princip, at man skal stemme på den person, som man tror vil kunne gøre en forskel, og det parti, som vil kunne gøre en forskel. Jeg ved i hvert fald, at jeg kommer til at arbejde for det, hvis jeg bliver valgt ind, og ikke desto mindre, så er det også noget af det, som vi kommer til at arbejde med i Fredericia Byråd, hvor jeg også er i dag. Men ikke desto mindre, så vil jeg bare sige tusind tak, og så tænker jeg simpelthen bare at give ordet videre. Tak for det, Lasse. Og så er det over til dig, Astrid. Ja, og jeg kommer stadigvæk fra Alternativet. Ja, og det er godt, du... Skal man og huske. Lasse er fra Venstre, og Astrid er fra Alternativet. Ja. Ja, nu hyldte jeg mig selv ud af det. Men altså, jeg synes jo, vi skal have en debat omkring, hvordan kan vi indrette vores samfund, så der er plads til alle. Og jeg synes, det er rigtig svært i dag for mange grupper. Og vi har meget også stress, og vi har ensomhed og alle mulige ting. Så det jeg gerne vil, det er jo også at åbne en debat om, har vi den rigtige samfundsstruktur? Skal vi have vores samfund bygget op på en anden måde? Det synes jeg jo er en rigtig vigtig diskussion. Men jeg synes jo også, handicapområdet er et meget overset område. Når vi snakker sundhed, så glemmer man lidt handicapområdet. Og det vil jeg gerne arbejde for, at man kigger mere på og giver mere opmærksomhed. Ja. Tusind tak, Astrid. Og Ina Juliensen fra SF. Værsgo, Ina. Mange tak. Ja, jeg synes, at SF vi vil rigtig gerne have fokus på handicapområdet og politisk fokus på handicapområdet. Og det er der heldigvis også arbejdet hårdt for. En af de ting, som jeg synes er vigtigt, at vi skal have styr på, det er, at vi jo samtidig lever i en verden, hvor der sker rigtig mange ting ude omkring i vores store verden. Og det kan komme til at påvirke lille Danmark. Og lige nu, der er der jo nogle beredskabsplaner og nogle prævenkurser og forskellige andre størrelser, som man ligesom skal begynde at forholde sig til. Og her, der synes jeg, og det er noget, jeg gerne vil arbejde på, hvis jeg bliver valgt ind, det er, at vi skal simpelthen have styr på det her på handicapområdet også. Hvad gør dem, der har de her udfordringer, hvis de ikke har strøm i 3 dage? Hvordan får vi, og det er simpelthen kommunerne, der skal have lavet nogle konkrete beredskabsplaner på det her specifikke område, og sige, hvordan kan vi sikre, at den tryghed også er der, hvis vi er i de her akutte krisesituationer. Og tak for i dag. Det har været en fornøjelse at være her. Tusind tak for det, Ina. Og så er det Maria Rader fra Socialdemokratiet. Værsgo, Maria. Ja, jamen, jeg vil også sige tusind tak for i dag, og tak for de gode spørgsmål. Og tak for at klæde os politikere bedre på. Det har vi brug for. Vi har brug for at komme ud og lytte til, hvad det er, der er af udfordringer. For mig, der handler synshandicap meget om, at vi skal kigge mere ind i værdighed. Altså, vi skal sikre et velfærdssamfund, der griber og som har os. Og hvis man har en udfordring af den ene eller den anden art, så er det vores samfundsansvar at have alle med. Og vi skal sikre, at der er let adgang ind på arbejdsmarkederne. Beskæftigelsen skal øges. Det skal gøres nemmere at få hjælpemidler. Vi har nogle handicapkompenserende ordninger, som er gode, men som skal styrkes. Og jeg synes, vi prøver
meget og sætte fokus på det, og jeg vil i hvert fald arbejde rigtig meget for, at vi er nogen, som hører jer, og I har en stemme inde på Christiansborg, hvis en af os skulle være så heldig at komme ind. Så det er i hvert fald noget, jeg tager med videre. Det er en af mine mærkesager, det er det her med at være stemme for dem, som ofte ikke bliver hørt. Og jeg har taget noget valgmateriale med, som vi deler ud her bagefter. Og så glæder jeg mig bare helt vildt meget til at høre mere om, hvad I har gode løsningsforslag, fordi vi har behov for at blive klædt på, så det håber jeg, I vil hjælpe med. Tak for ordet. Tusind tak, Maria, og det kan love dig, at det vil vi rigtig gerne hjælpe med. Fordi man skal jo ikke brokke sig uden os at have i hvert fald nogle forslag til nogle løsninger. Så John Rasmussen, Liberal Alliance. Tak, og jeg vil også gerne sige tak for en hyggelig aften. Jeg håber, det er klart, efter at vi har svaret på jeres spørgsmål, at Liberal Alliance er et parti, som gerne stiller os på jeres side, og forsøger at være med til at finde nogle løsninger på de her problemer med blandt andet hjælpemidler. Så jeg ser det jo lidt som, at de her hjælpemidler er vejen til, at I kan få frihed til at leve det bedste liv muligt med de udfordringer, I har. Og frihed er trods alt en liberal mærkesag, så på den måde så er jeg i hvert fald på jeres side. Hvis I er interesseret i at snakke mere med mig, så stiller jeg mig gerne til rådighed, enten på telefon, mail eller personligt. For der kan jo sagtens være opstået nogle ting undervejs, som folk gerne vil uddybe mere. Så med det sagt, så tak for i aften, og fortsat god aften. Tusind tak for det, John. Karina Adsbøl fra Danmarksdemokraterne. John, han slukkede lige for lyden, da jeg skulle til at... Så, nej, jeg vil også gerne sige tusind tak for i aften. Mange kender måske mit arbejde, og det har jeg arbejdet for igennem årene. Og det har jeg store forhåbninger om, og kan fortsætte med, hvis jeg bliver valgt til Folketinget. Jeg har selv haft et rigtig godt samarbejde med Dansk Blindesamfund, men også andre handicaporganisationer, netop i forhold til det der med at finde løsninger, og hvad er det så, der skal til. Og tit og ofte så har man jo brug for en politiker, der kan bringe det ind, enten til en forhandling, eller bringe spørgsmål op til ministeren i forhold til også at finde løsninger. Så jeg kan kun sige, at jeg vil i hvert fald fortsætte mit arbejde på det her område, og også genfremsætte de forslag, der nu er faldet her under valgudskrivelsen. Så godt valg til alle, og jeg hedder Karina Adsbøl, Danmarksdemokraterne. Mange tak for det, Karina. Og så er det Morten Helf fra Moderaterne. Tak, og tak for en god aften og gode spørgsmål. Jeg er sådan meget pragmatisk anlagt, og det er også den måde, som jeg har bygget mit afsnit op i psykiatrien, hvor vi tager udgangspunkt i den enkeltes behov. Jeg løber ind i mange problemstillinger i sundhedsvæsenet, som vi forsøger at overkomme på forskellige måder. Og det er det, der har motiveret mig for at stille op til folketingsvalget. Det er den silotænkning, vi som klinikere løber ind i, og som man inden for socialområdet, som socialrådgiver osv. også løber ind i. Og det er det, der motiverer mig til at stille op, det er at få ændret på de ting, sådan at de faglige skøn kan få lov til at fylde mere i de beslutninger, der træffes i både sundhedsvæsenet og inden for socialområdet. Så tak for en dejlig aften. Mange tak, Morten. Og så slutter vi der, hvor vi faktisk startede for et par timer siden, nemlig med Jens Skov fra Konservativ. Tak for det. Og tak for en fantastisk aften, både til mine meddebattører og til publikum og moderator. Det har været helt igennem fantastisk. Det har været meget, meget inspirerende at høre nogle af de problemer, I faktisk møder på daglig basis. Noget, jeg ikke rigtig havde tænkt over, det var med beskæftigelse. Hvad gør man egentlig med transport? Det er noget, jeg finder yderst inspirerende, at det faktisk er et problem, vi står med. Jeg synes, det er vildt, at vi straffer folk, der faktisk kommer i gang med et arbejde, på trods af det handicap, de har. Og det er bare noget, vi er nødt til at gøre noget ved med det samme. Det er noget, jeg vil tage med videre. Så jeg vil sige tusind tak for at gøre mig så meget klogere på det her emne. Det vil jeg aldrig nogensinde glemme. Jeg synes, det var virkelig inspirerende at møde alle sammen i aften. Tusind tak, og jeg vil sige det sådan til jer alle sammen. Tusind tak, fordi I vil komme og tale med os. Og det gælder jo både os her i salen, og også de faktisk 36 mennesker, der har været med på Zoom. Vi er jo så meget optaget af
I aften har det været vores egen lille navle. Jeg vil gerne sige, at jeg ved, at alle her til stede er jo også optaget af alle de andre dagsordner. Det skal der ikke være nogen tvivl om. Men i aften har det handlet om handicapområdet, om vilkårene for blinde og svagsynede. Og vi er blevet klogere, og jeg er så glad for også at høre, at I er blevet lidt klogere. Og jeg håber da, at vores veje krydses igen. Vi vil nemlig rigtig gerne være med til både at klæde jer endnu bedre på, og til at finde de der løsningsforslag, uanset om det er i kommuner, regioner eller på Christiansborg. Så skal vi ikke give vores panel en kæmpe hånd